Det danske kvindelandshold tager i aften hul på Nations League, og i spidsen for de rødhvide, ja, der står der en helt ny landstræner. Det er lige hårdt på for starten for alle for aftens modstandere. Ja, det er som mænd Tyskland. Rigtig hjertelig velkommen til Viborg, hvor spillerne de står så klar herovre i tunnelen om en lille halv times tid. Og her der kan de så stå og tænke over, at kampen i aften, den skal vindes, hvis drømmen om OL skal bevares. Jeg tror, det er lang tid siden et dansk kvindelandshold har været til et OL. Så det vil være, ja, selvfølgelig super stort. Det vil være kæmpestort. Og ja, der er jo ikke rigtig nogen, der har prøvet det af os, der står her. Så det har vi, det ser vi rigtig meget frem til at kæmpe for den plads. Ja, Danmark har jo rent faktisk ikke været til OL siden 1996, så det sætter sådan lige tingene lidt i perspektiver. Med de ord, rigtig hjertelig velkommen til Arnela Muminovic og Henrik Lineker. Vi har simpelthen hævet dig ned op fra kommentatorpladsen og her ned på græsset. Jeg synes, du næsten... håber, du overlever. Det går lige. Det var godt, fordi vi skal jo lige have forklaret nogle ting omkring det her med, at de kan lige pludselig kvalificere sig til OL, men hvordan søren kan de lykkes med det? Det kan man gøre ved at vinde den her pulje i efteråret. Hvis Danmark bliver etter i den her pulje, som udover Tyskland også består af Island og Wales, så går man videre til et play-off-slutspil i februar, hvor man skal møde tre andre etter fra de her grupper, og så spiller de om to pladser ved OL. Så det er lidt en lang vej til OL, men bliver man etter i den her pulje, så har man taget et kæmpe skridt mod Paris næste år. Og det er jo derfor, man kan sige, at kampen allerede i aften, selvom det er den første i den her gruppe, så er den brandhamrende vigtig. Men nu står jeg jo sådan lidt og siger, at det er OL. Der er jo mange andre ting, vi også skal snakke om med det her nye koncept, fordi vi kender Nations League, i hvert fald ordet, fra herrerne. Men er det så nemt, Lineker? Det er noget andet end hos herrerne. Ligheden er, at der er fire hold i hver pulje, og man er inddelt sådan i en liga A, B og C. Men i virkeligheden så er kvindernes turnering med meget mere på spil, end der er hos mændene. For ud over OL, så gælder det faktisk i aften også allerede de første spæde skridt mod EM i 2025. Fordi skulle Danmark nu ikke blive etter i den her pulje, så er det også meget vigtigt at blive toer. Fordi så er man sikret minimum en playoff-kamp næste år om at komme med til EM. Og man har en ret nem vej til direkte kvalifikation. Men skulle det, vi håber ikke på, at det går galt for holdet, og de bliver treer, eller måske endnu værre fire og rykker ned, så bliver vejen til EM pludselig meget, meget, meget lang. Så ja, det handler om OL, men det handler i høj grad også om EM, og det første skridt kan tages i aften. Og man kan vel sige, for at det skal være interessant, og for at gøre det her meget, meget kort, det første andenpladsen i den her gruppe, det handler om for Danmark. Det er det, det handler om, første og andenpladsen, og resten, det gør vejen til EM noget sværere. Arnela, det her nye koncept, Nations League for kvinder, hvad giver det kvindefodbold? Meget bedre modstand. Det er det, de har skrevet efter danskerne, men også mange af de andre store hold, at de her kvalifikationer til EM og VM har været for nemme. Der har været for mange af de her kampe mod Azerbaijan, Malta osv., hvor man ikke får nok modstand, og så kommer man til en slutrunde, og lige pludselig så bliver man faktisk overrasket over ja, meget, meget, meget stærkere modstand. Så det her, det er det helt rigtige for kvindelandsholdene. Og den her pulje, som Danmark er havnet i, hvordan vil I spå Danmarks chancer for at blive nummer 1 eller nummer 2? Altså, Tyskland, som Danmark møder i dag, det er favoritten til førsteplads, men ellers vil jeg sige, at Danmark, de er favoritter til andenplads. Ja, vi skal jo huske, at det hele er på baggrund af en seedning, og Danmark er anden seedet efter Tyskland i den her pulje, så spiller man op til det, som ranglisten forventer, så tager man altså andenpladsen mindst, men det kunne også være sjovt med førstepladsen. Det kunne nemlig være rigtig sjovt, og ved du hvad, Lineker, jeg vil ikke tage mere af din tid, fordi du skal jo tage os igennem både en første og en anden halvleg. Tak for forklaringen. Selv tak. Ja, det var altså et verdensmesterskab, som blev spillet i Australien, og hvor Danmark de nåede en 1/8-finale. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at de nåede dertil, hvor det var lige inden, det blev rigtig, rigtig sjovt. Vi skal lige runde VM, Arnela, fordi der er jo simpelthen så mange ting at snakke om i dag, men vi skal også lige have taget det her verdensmesterskab en lille smule ned. Det var med Lars Søndergaard i spidsen, men stort set samme trup, som vi ser i dag. Var det et godkendt VM set med de danske briller? Ja, det synes jeg. Altså, det er et godkendt VM, når du kommer til VM-slutrunden for første gang siden 2007 og går videre fra gruppen og giver modstand til Australien, som også kom frem til semifinalen. Jeg vil heller ikke sige, det er mere end godkendt. Altså, jeg tror ikke, at der er mange neutrale seere, der vil huske tilbage på VM-slutrunden og sige, wow, Danmark, dem kan jeg godt huske fra den her slutrunde, at de inspirerede os med noget. Altså, det var solidt, men det var heller ikke mere end det. Hvad savnede du? Jeg vil sige, at jeg savnede noget mere angrebsspil.
Og det er jo meget nemt at stå og sige for mig her, for det er noget af det sværeste, du kan træne, især når du er på landshold. Jeg kunne godt se, at landstrænerteamet, det daværende landstrænerteam, fokuserede på defensiven. Mm. Det var det, der skulle bringe videre fra gruppen, fordi det var det, der var en helt stor målsætning. Og det kunne man se, de havde arbejdet på, fordi det var solidt. Det var ikke mange chancer, de gav væk. Men det gik så, det var så på bekostning af flot angrebsspil og mange chancer. Så hvad er det, hvis man skal tænke tilbage på det her VM? Hvad har måske også spillerne, hvad har de fået ud af den her slutrunde? Jamen, vi snakker meget om den her erfaring, som er så vigtig for de her spillere. Det er jo stadigvæk også et ret ung hold. Der er mange nye spillere, der er kommet ind. Og det her med, at de nu har haft to slutrunder, hvor de har været med. En EM-slutrunde, som ikke gik særlig godt, men det har de så også lært noget fra. Og nu også en VM-slutrunde, hvor de faktisk går videre fra gruppen og også skal sådan høste noget erfaring fra det. Og så tror jeg, at de har lært, hvad det er, der skal til for at være nogle af de bedste. Ja. Det håber jeg da i hvert fald, og det er også noget, den nye landstræner har kigget med på. Og nu nævner du allerede den nye landstræner, fordi man kan sige, at VM det var jo Lars Søndergaards allersidste optræden som landstræner. Ind i stedet er altså kommet svenskeren her, som vi ser i billedet, det er André Jäklats. Og det er en rutineret træner, der senest har haft stor succes i den svenske klub Linköping, hvor han har haft Sofie Bredgaard og Amalie Vangsgaard under sine vinger. Jeg tror, det var under ham, jeg rykkede mig allermest, både sådan mentalt og som fodboldspiller. Det var lidt, der jeg slog igennem under ham, så han har jo betydet sindssygt meget for min karriere og mit skifte til PSG også. Jeg tror jo, at min passion er mennesker. Skal man maksimere en fodboldspillere, så måste spilleren kjenne trygghet, kjenne at jeg tror på henne och att jag är mån om henne som person, då kan jag också påverka hennes prestationer på plan. Man måste se hela människan för att få ut maximum. En meget sådan, dedikeret træner, meget arbejdsom, meget struktureret og meget sådan, han ved ligesom hvad han vil. Han er en virkelig dygtig træner og god til at få det bedste ud af hver enkelt spiller. Det som jag brinner för är ju många grejer såklart, men att vinna. Jag är intresserad av processen, att liksom hur blir vi bättre. Det är en sak att vinna, men jag vill ju också vinna på ett speciellt sätt. Han dyrker meget den offensive fodbold og elsker at have bolden. Så han vil jo ikke bare stå og vente på, at de andre angriber os. Altså, han vil gerne op og være på bolden og skabe chancer og være aggressiv. Altså, jeg hoppas jo, at når man ser os spela, så ser man et lag, som tar initiativ, som er modiga. Vi pratar rätt mycket om kontroll. Hur kontrollerar vi matcher? Kan vi bestämma vilken sida vi vill motståndaren ska anfalla på? Så det är väl de grejerna som jag vill att det ska synas redan på matchen mot Tyskland. Ja, altså en ny landstræner, som håber på at kunne have gjort en forskel allerede til den første kamp her mod Tyskland, så har jeg fået selskab af dig, Peter Møller, fodbolddirektør i DBU. Du kan fortælle os lidt om, hvorfor valget er faldet lige præcis på svenske André Jäklat som ny landstræner for Danmark. Ja, men efter Lars han bekendtgjorde, at han godt kunne tænke sig at stoppe efter VM, så var vi ligesom nødsaget til at lede efter en ny landstræner, og vi vil jo gerne have en landstræner, som spiller den form for fodbold, vi gerne vil i debut med vores landshold. Altså, vi vil gerne være dominerende, vi vil gerne kontrollere kampen, være proaktive, spille fremad, teknisk offensiv fodbold. Så vi skulle have en profil, der passer til den måde, vi gerne vil spille på. Og André har en kæmpe erfaring inden for kvindefodbold også. Både nationalt og internationalt har været landstræner før, både i Finland og i Canada. Så vi synes egentlig, at vi med ham har fundet en, som kan det, som vi gerne vil. Så I har kigget på det her offensive spil, altså nu har han jo senest været i Linköping, og det er måske også meget det, som den spillestil, den her dominerende spillestil, som han har været kendt for, er det den, I først og fremmest er gået efter? Ja, det er det, men også videreføre og videreudvikle det arbejde, som Lars har gjort. Det er jo ikke sådan, at Lars ikke spillede offensiv fodbold og prøvede at dominere kampen, og jeg tror også i dag, der vil se, at der dominerer vi overhovedet ikke kampen og bliver presset i bund. Det er sådan, at det jo, man kan ikke, der er heldigvis en modstander også, som gør, at livet nogle gange bliver lidt svært, men det er det mindset, vi har. Og det havde Lars også, men det er så det, André han skal bygge på nu. Og det har han så haft 3-4 dage til, så jeg tror ikke, vi vil se en, der kommer ud og forandrer det danske landshold fuldstændig i dag. Men hvad er det, I håber? Altså, hvor er det, I håber, at André Jäklat, han kan tage det her hold hen?
Jamen altså, ligesom herrelandshold, så drømmer vi om at vinde noget. Og dermed ikke være sagt, at vi gør det, men vores drøm, det er at stå med en pokal. Så det er det, vi arbejder hen imod. Kom med til slutrunder. Prøv at begejstre og samle danskerne omkring vores landshold. Ha' en åben tilgang til danskerne, og så det måde, vi gør tingene på. Så der er egentlig ikke den store forskel på herre- og kvindelandsholdet. Det er egentlig det samme mindset, vi har. Og André, han deler de samme værdier som os på det punkt. Og som sagt, så har han de fagligheder, som skal til for at kan videreudvikle Lars og Christian Mørks gode arbejde, som de gjorde, inden han overtog det. Vi glæder os til at se, hvordan det går. Tak skal du have, Peter Møller. Ja, man kan sige, at Peter Møller her, han gør jo, hvad han kan for at sælge den nye landstræner rigtig godt. Det skal han jo også, det er ham, der er ansat. Ja, præcis. Kan du måske prøve at supplere lidt med, hvad er det for en kapacitet, som Danmark har fået ind? Ja, det er måske ikke et navn, som man kender her i Danmark, men i kvindefodboldverden, så ved man godt, hvem André Jeglert er. Han har været med fra nærmest en spædstart, vil jeg sige. Det der med, at altså, han har været i Champions League, vundet Champions League med Umeå, og har også været landstræner for Finland, har været omkring det kanadiske hold. Så det er en mand, der har masser af erfaring omkring kvindefodbold, og det tror jeg har været vigtigt for DBU også at videreføre med nye landstræner, fordi altså lige efter VM, så skal man i gang med at spille Nations League mod Tyskland. Så det var vigtigt, tror jeg. Og så, som jeg hører Peter Møller sige her, så lyder det som om, dengang de ansatte Kasper Hjulmand for herrelandsholdet, det her med, vi vil gerne vinde, men vi vil også gerne begejstre, og vi vil gerne med til slutrunder, hvor vi faktisk også gerne vil vinde. Så det her med at have en træner, der er erfaren i kvindefodbold, men også har nogle ambitioner omkring at vinde. Men det har jeg næsten på fornemmelsen, alle trænere har. De må have en ambition om at vinde. Det er vel ikke nyt? Nej, men der er forskellige måder at vinde på. Og det tror jeg også har været vigtigt for DBU at sige. Okay, nu har Lars Søndergaard og Christian Mørk haft landshold i 5 år. Der har været rigtig fine resultater, rigtig godt fundament. Det er meget naturligt, at man skifter ud efter en del år. Nu skal vi have en ny træner, der måske kan bygge ovenpå det her fundament. Og der har de så valgt Jeglert, som er en træner, som gerne vil spille mere offensiv fodbold, mere kontrollerende fodbold. Og det er jo en opgave, han har taget på sig, fordi det er noget andet at være klubtræner og landstræner. Men det ved han jo så også, og derfor har de nok også taget ham ind, at han godt kender forskellen i forhold til det. Men det lyder jo rigtig fint, alt det, han gerne vil, fordi defensiven står godt, det har han gjort længe, men vi vil gerne se nogle flere mål. Men tror du, han bliver en succes? Jamen, så havde jeg en anden job end det her. En sportskunde job. Jeg synes, det er svært at sige nu. Jeg synes, det lyder meget godt. Det han siger, det Peter Møller siger, det spillerne siger om ham. Sofie Bredgaard og Mellie Vangsgaard, der har haft ham. Jeg synes, det er positivt, man gerne vil prøve noget nyt. Men man skal heller ikke være for naiv, fordi altså, man skal også have spillerne til det. Og det er jo så spørgsmålet, kan spillerne ligesom være med til at løfte det her? Det er igen nemmere på klubhold, der kan du bare hente de spillere, der passer til dit system, din spilfilosofi. Det kan I ikke, fordi han har kun danske landsholdsspillere, så jeg glæder mig til at se, om hans visioner kommer til at lykkes. Så er det 3-0. Trubold ud til Lohmann, og så bliver det 4-0. Danskerne komplet og totalt udspillet. Ja, det er jo ikke, fordi vi har lyst til at gense det her 4-0-nederlag til Danmark, men det viser jo meget godt, at Tyskland har været en stormagt i kvindefodbold i rigtig, rigtig mange år. Og vi plejer at tale om tyskerne med stor respekt. Hvor står de henne nu? De står i hvert fald ikke det samme sted, som de gjorde for et år siden, hvor mange snakkede om, det faktisk var dem, der skulle have vundet EM i England, fordi de spillede noget, med noget energisk, intensivt fodbold. Det er ikke noget, som vi har set under VM-slutrunden. De har selvfølgelig også været uheldige med nogle skader, men det er et hold, der skal til at genfinde sig selv faktisk allerede et år efter EM-sølvet. Jamen, igen, der har været nogle skader, der har også været nogle valg i forhold til nogle spillere på nogle positioner, som de ikke spiller til daglig. Og jeg har også set det som om, at de har prøvet at videreudvikle på deres spil. Danmarks måde også at udvikle sig på, at gå fra lidt mere sådan energisk fodbold, hvor man er mere interesseret i modstanderen har bolden,
så har man kigget lidt på, okay, nu skal vi til at have lidt mere boldbesiddelse. Vi er de store favoritter. Det synes jeg ikke har lykkes særlig godt for dem under VM. Så der er de... Jeg ved ikke, om det er en identitetskrise, for de har trods alt lige vundet EM, men generelt i tysk fodbold er der jo en krise, både på herrelandsholdet og kvindelandsholdet. Der er et tysk fodboldforbund lige i øjeblikket, der er på overarbejde. Ja. Men en ting er jo også, hvordan de spiller, og hvordan de gerne vil spille. De har en landstræner, der er sygemeldt på ubestemt tid. Det vil sige, at det er assistenttræneren, der faktisk går ind og tager over. Hvad tror du, det gør for spillerne? Jamen, en endnu større usikkerhed. Som man selvfølgelig havde efter VM-slutrunden, hvor man ikke rigtig vidste, hvor man var. Nu har man en træner, som er sygemeldt. Jeg har da også hørt nogle rygter om, at man ikke var tilfreds med fra Tekkenburg, altså fra spillernes side. Så der ligger jo også et arbejde for fodboldforbundet om at sige, okay, jamen skal vi så trække en træ i sandet med fra Tekkenburg og så komme videre? Det er også en hård beslutning for en kvinde, der alligevel har gjort det godt igen. Jeg nævner EM-sølvet. Ja. Så det er en usikker periode for det tyske landshold. Er det et godt tidspunkt så for Danmark at møde tyskerne på? Altså, når landshold eller hold og spillere ender i sådan en situation her, så kan man også godt måske forvente en trodsreaktion. Ja. Det kan også godt være, at det er det, man ser. Men jeg vil sige, altså, det er faktisk et okay tidspunkt at møde dem på, fordi de er ikke spillemæssigt der, hvor de var for et år siden. Det er ikke et hold, som vi mødte i første spillerunde ved EM, hvor de bare bragede os ud af stadion. Så jeg vil da sige, det er da et okay tidspunkt at møde dem på. Men det kan godt være, at man tænker, at det er et okay tidspunkt, men når man sådan kigger ned over deres landshold, så er der alligevel et profiler, hvor man tænker, au, det kan godt komme til at gøre rigtig ondt. Hvis du skulle fremhæve den første? Ja, så kommer jeg ikke udenom Alexander Popp. Deres anfører? Ja. Så Alexander Popp har været en top spiller i rigtig mange år. Hun scorede 6 mål ved EM-slutrunden. Selvom tyskerne ikke spillede godt ved VM, scorede hun 5 mål i gruppespillet. Altså, hende her, hun er, må man gerne sige, et monster i feltet. Ja, det må man godt. En maskine. Er måske hun lidt, er en maskine, siger hun så på tysk, inde i feltet. Altså, hun er måske, i mine øjne, den bedste header i kvindefodbold. Hun har så meget fysik. Det er den ene ting, men hun har også en enorm timing. Og så har hun den her erfaring, som er så vigtig i landsholdsfodbold. Man kan også, når man kigger ned over den tyske trup, se, at der er rigtig mange, der spiller faktisk i Wolfsburg. En af dem er Lena Oberdorf. Ja. Hun er sådan et kæmpe stort talent, og jeg vil næsten sige, at hun er 21 år, så hun er slet ikke et talent mere. Hvad er det, der venter danskerne, når man støder ind i hende her? Blå mærker. Ja. Ej, det er en af verdens bedste defensive midtbanespillere. Hun er en af de bedste til at vinde dueller, og det er sådan en ting, man kan være dygtig til. Hun er bare dygtig til andre ting også. Når hun vinder boldene, jamen, så er hun også rigtig god til at have vision frem af banen og lægge de rigtige afleveringer. Så selvom hun er 21, jamen, så er hun faktisk en af dem, der allerede nu skal tage ansvar i sådan en krise, som tyskerne er i. Hun spillede faktisk sammen med drenge, frem til hun var 16 år. Og spørgsmålet er, hvad skal de danske spillere stille op med sådan en som Lena Oberdorf? Man skal ikke tage for mange berøringer, når man er i nærheden af hende, fordi hun er enormt dygtig til at læse spillet. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at de danske spillere spiller hurtigt og er opmærksom på, hvor hun er, når de modtager bolden. Men man simpelthen ikke have for mange boldberøringer, fordi så stjæler hun den, og så kører Tyskland kontra, som de er rigtig gode til. Det vil vi helst ikke have sker, men noget andet, vi rigtig gerne vil, det er op forbi dig, Henrik Lineker, fordi vi står jo faktisk her lidt spændte på at få lov til at se den nye landstræners allerførste danske startopstilling. Jeg er nødt til at hive min blog frem her, fordi det er faktisk en opstilling med adskillige ændringer i forhold til Danmarks seneste kamp, som jo var kampen i 8-delsfinalen mod Australien for halvanden måned siden ved VM-slutrunden. Ud af røget Rikke Marie Madsen, som ellers spillede de sidste 3 kampe fra start for Danmark ved VM. Rikke Sevike, der var fastmand under VM, er også blevet sendt ud på bænken. Og så har vi de 2 skadede, som slet ikke er med, Janni Thomsen og Karen Holmgaard. De 4 ændringer giver plads til 4 nye. Frederikke Thøgersen, som kun fik et kvarterspil under VM, spiller højre bak, Sofie Svava som en venstre vingbak. Sofie Svava, som ikke fik et eneste spilleminut i hele VM-slutrunden. Inde på midten, der har vi Sofie Junge, som blev skadet lige før Danmarks første VM-kamp og måtte rejse dybt skuffet hjem fra Australien. Hun går altså ind i startopstillingen igen. Og endelig Josefine Hasbo, som ikke spillede fra start i kampen mod Australien, men ellers havde en ret stor rolle under VM. Så det er ikke nogen revolution, det her fra den nye landstræner. Men det er trods alt nogle markante ændringer. Lad os lige høre, hvad han egentlig har af baggrund for at foretage de her valg, som han har gjort.
Jag tycker ju Amalie med hennes djupledsspel tror jag blir viktigt för oss, framförallt i början på matchen, eftersom vi tycker att Tyskland är ganska framåtorienterad och försvarar ganska mycket framåt. Så jag tror det kommer bli ganska mycket ytor där. Och Pernille kommer att spela som en tia i en mellan deras lagdelar, och jag tror det kommer passa henne jättebra. Anela, nu har vi lige set den danske startopstilling. Hvad læser du ud af den her? Ja, altså det er jo også begrænset, hvor meget André Jæglert han kan nå at ændre på 5 træningsdage. Så jeg havde ikke forventet sådan en revolution i forhold til en ny taktisk opstilling. Men jeg havde da forventet, at der ville være nogle små overraskelser, som jeg kan sige det. Så der er jo også nogle spillere, der mangler på det her hold i forhold til VM. Karen Holmgaard, hun er skadet. Janne Thomsen er også skadet. Pernille Harder på en 10'er, det lader jeg da mærke til. Det var der rigtig meget diskussion om under VM. Det må man sige. Du får lov til at uddybe lige om lidt, fordi vi skal lige se, hvordan det for kort tid siden rent faktisk så ud nede i det danske omklædningsrum, hvor jeg har på fornemmelsen, der er godt med tænding. Okay, så jeg skal springe på 2 minutter. Det vigtigste nu er det, som vi har pratet så mye om. Se til at vi direkte fra start, det kommer gå fort. Ta kontroll. Gå in i dueller. Se till så vi sätter prägel på matchen från början. Och det, jag litar på att vi gör det, för det har vi absolut kvalitet att göra. Tänk också, vi ska förtjäna den fotbollen vi vill spela. Vi pratar så mycket om vårt anfallsspel. Vi är grymma i det, men vi måste förtjäna det. Och då måste vi jobba hårt som satan i början. När vi har gjort det, då får vi den tid vi behöver. Okej? Okay? Ja, det var en lille pep-talk fra den nye danske landstræner. Hvad fortæller det dig, at vi faktisk får lov til lige at filme med her? Jeg synes jo, det er fedt. Altså, man føler selv, man er med i kampen. Men en åbenhed selvfølgelig. Han skal da også præsentere sig selv. Jeg kan da godt forstå, at han også skal præsentere sig selv for de danske seere, hvem han er. Og det synes jeg, at han gjorde fint på de her første 20 sekunder. Ja, de skal ind og tage kontrol, og så skal de arbejde benhårdt. Men hvis vi lige skal vende tilbage til den her startopstilling. Du nævner Pernille Harder. Der har været så meget snak om, hvordan hun blev brugt under VM. Hvad tænker du om, hvad han har gjort sig af tanker nu? Ja, men altså han vil jo rigtig gerne have meget kontrol, som vi også hørte her, og der skal du bruge en Pernille Harder på bolden så vidt som muligt. Så det her med, at hun skal spille på en 9'er position og være langt væk fra bolden, det er ikke noget, han er interesseret i. Hun skal ind omkring centrum og være omgivet en masse medspillere, og det er hun jo selvfølgelig bedst på den her 10'er position, som hun også spiller i sin nye klub i Bayern. Vi så lige her, hun gav et knus til Pop. De kender jo hinanden rigtig godt på kryds og tværs, de her spillere. Særlig måske Pernille Harder, der har spillet i Wolfsburg, og nu altså også spiller i Bayern München. Vi så også, at han havde gjort plads til Sofie Svava. Det er ved at være lang tid siden, vi har set hende i aktion. Hvad er det, hun skal gå ind og bevise? Men det er jo en enorm god mulighed for hende. Altså efter ingen minutter til VM, må hun jo være storskuffet ved at være til en slutrunde, og så alligevel ikke få lov til at være med. Og nu får hun altså lov til at starte på en venstrekant position. Hun skal ud og give den gas og cementere den her plads fra start af. Og hvad er det så, André Jæglers? Hvad er det, han skal have ud af den her kamp? Hvad kan han forvente af sin første landskamp? Jamen, nu har vi snakket rigtig meget taktik, og det er selvfølgelig også fint nok at spille og så videre, men jeg hæfter mig også på noget af det her, han sagde. Jamen, det der med at tro på tingene. Altså, jeg blev også inspireret af et hold som Colombia under VM, da de møder Tyskland, under Tyskland, under VM, som sagde sådan, jamen selvfølgelig kan vi da gå ind og vinde. Vi har dygtige spillere. Det kan godt være, at de har dygtigere på papiret, men det kan vi da. Og det kan Danmark også. Så jeg tror også, at han har arbejdet med den her mentalitet omkring at sige, ja, det kan godt være, at vi lille Danmark i forhold til Tyskland, men vi er dygtige nok, gå nu ud og vise det. Og det fik jeg da også ud af det her. Og her ser vi altså, at spillerne de træder ind på banen her i Viborg, klar til den første kamp i Nations League. Det er Danmark mod Tyskland. Og lad os bare nå lige rundt forbi dig, Henrik Lenniger, inden nationalmelodierne. En festlig ramme venter de 22 spillere, tilskuerne udstyret med halstørklæder. Der har været god stemning i fanzonen, der har været god stemning omkring Viborg Stadion, hvor landsholdet jo har hjemmebane, men hvor de ikke har spillet siden oktober sidste år. Så der har også været en vis sult efter at komme ind og se de her danske spillere og tyskerne, som skuffede så fælt ved VM med deres exit allerede i gruppespillet. Det er et hævntørstigt tysk landshold, der har taget et par hundrede kilometer nord for grænsen for at indlede Nations League. Og det er jo en ny turnering, vi skal i gang med. Det skal vi nok vende tilbage til. Det handler om olympiske lege 2024. Det handler om EM 2025.
Men lige nu handler det allerførst om de to nationalmelodier for ligesom at få sat den rigtige stemning i forhold til at skulle se både en landskamp, men også en landskamp med utrolig meget på spil for begge hold. Det er to hold, der går efter både OL og EM, og to hold, som går efter at få en god start i aften. Det er første gang, de her to hold mødes i en kamp med point på spil i Danmark. Hidtil har det været ved slutrunder, de mødtes med point på spil eller i venskabskampe. Men nu gælder det, og lige nu gælder det, der er et yndigt land. Skønsang i sensommerluften over det midtjyske, stadigvæk lunt med en 16-17-18 grader, overskyet, men også glimt til blå himmel, og ned fra den kan man kigge på et dansk landshold, der ser sådan her ud i en 4-2-3-1 formation, som vi altså også lige fik nævnt, altså med Amalie Vangsgaard på toppen og med Pernille Harder i den her meget omtalte 10'er-rolle, den rolle, som hun helst vil spille. Nu får hun den altså i aften mod Tyskland, så må vi se, hvad hun kan få ud af den. Hasbo på højre kanten, måske sådan den positionsmæssige mest overraskende ting. Her har vi kampens dommer, Marta Huerta de Asa fra Spanien. 33-årig spanier, har aldrig dømt Danmark før. Det gør hun altså i aften. Kvinden, der bor på Tenerife. Det lyder jo meget behageligt. Nu har hun altså taget en tur til Viborg. Vi skal også kigge nærmere på det tyske mandskab, hvor Britta Karlsson, den vikarierende træner, har valgt at skifte på 5 pladser i forhold til deres sidste kamp ved VM. Ind med spillere som Sarai Linder på højre bak, Sidney Lohmann på midten, og så ikke mindst Nicole Anjomi ude til højre, var kun indskifter under VM. Nu får hun altså chancen ved siden af Alexandra Popp, og så med Clara Bühl på den anden plads. Lægger også mærke til sekseren Lena Oberdorf, som vi nævnte i studiet som en af nøglespillerne hos Tyskland. Her Alexandra Popp og Pernille Harder og kampens spanske dommer, de to. Og dommeren skal lige finde ud af, hvordan vi skal have fordelt tingene, inden vi kan få fløjtet gang i dette Nations League-opgør. Husk altså reglerne for Nations League. Vinderen af puljen går videre til playoff om OL-pladser nummer 2 og nummer 1 er sikret en plads i Liga A til foråret, hvilket betyder, at man er sikret mindst en playoff-plads om EM næste år. Det lyder måske lidt indviklet. Det er det som end ikke så meget. Lad os bare sige kort, at Danmark skal i den grad undgå at blive nummer 4 i puljen. Nummer 3 er heller ikke alt for godt. Nummer 2 kan gå. Nummer 1 er selvfølgelig det allerbedste. De to andre hold i puljen, Wales og Island, mødes senere på aftenen, så det er altså Tyskland og Danmark, der indleder med at finde ud af, om de her to topseedede hold i gruppen også kan leve op til det. Tyskland
og Danmark på vej mod Nations League-eventyr. Slut med de her kampe mod de små modstandere. Med al respekt har vi også set nok store sejre i Viborg til hjemmeholdet. Jeg kan godt nøjes med en mindre, men tør vi overhovedet, Anela, håbe på en sejr? Ja, og det synes jeg er enormt vigtigt, at man gør. Det er også noget af det, vi snakkede til sidst om i optakten, det her med, at man skal gå ind med en tro på tingene, i stedet for at sige, at have for meget respekt for et hold som Tyskland. Selvfølgelig er tyskerne bedre på papiret, de har bedre spillere i bedre klubber overall, men Danmark, med de spillere, de også har, den erfaring også, og den målsætning, som nye landstræner har, de skal selvfølgelig gå ind og tro på det her. 7. juni blev han præsenteret, André Jeglerts. Det er først senere, man fandt ud af, at hende her skulle være træner for Tyskland. Det er hun faktisk heller ikke. Hun er kun assisterende træner, Britta Karlsson. Vi karrierer for Martina Voss-Tecklenburg, som er sygemeldt, kom simpelthen udbrændt hjem fra VM, både fysisk og psykisk, i hvert fald ifølge udtalelser fra hendes ægtefælle. Og er altså stadigvæk hjemme og rekreerer sig selvfølgelig masser af spekulationer i Tyskland om, hvorvidt hun overhovedet kommer tilbage. Men lige nu er hun altså stadigvæk landstræner. Hun er bare ikke med her i Viborg. Danmark helt i rødt. Tyskerne i grøn-sort. Her måske en mulighed for Tyskland allerede fra start. Det er Magul ude på venstrekanten ind i feltet. Aflevering ind der. Der kommer så Lene Christensen til. Lidt for meget plads til Lina Magul derude. Ja, hun fik, ja, det skal man ikke give Lina Magul. Enormt dygtig spiller fra Bayern München. Og ja, de viser der tænder med det samme, tyskerne. Også kæmpe pres for Tyskland selvfølgelig. Den her sygemelding har jo også gjort, at man har meldt ud, at den endelige evaluering af VM-slutrunden er udsat hos Tyskland. Jeg tager nok ved med, at den ikke bliver specielt god. Den evaluering, den kan de måske godt i virkeligheden droppe. Det var en af udtalelserne faktisk fra den tyske træner på pressemødet i går, at vi skal ikke have noget bagage med fra VM, men det kan de jo ikke undgå. Nej, det kan de ikke. Det er altså, det var en kæmpe skuffelse for alle tyskere, der så med. Og Lineker, vi havde jo også lavet nogle podcast op til den her VM-slutrunde. Vi bliver nok nødt til at krybe til korset og sige, at vi havde jo tyskerne som en af de helt, helt store favoritter. Det er da også til at forstå, fordi de havde en fantastisk EM-slutrunde, og så gik de bare nærmest i stå til VM, og faktisk også op til, når vi tænker på foråret, der havde de også nogle dårlige resultater. Godt lavet af Hasbo, der er i Robert her, så Sofie Svava, der altså får chancen fra starten i dag. Stadigvæk Svava, bare fortsæt. Ingenting der. Og bolden tilbage til den tyske målvogter Merle Froms, for lige at gøre Tysklands VM færdigt, så satte de jo en bemærkelsesværdig rekord, indledte med at slå Marokko med 6-0, men endte så med at ryge ud til Marokko. Det er noget af en præstation. Danmark jo altså en runde videre med den her 8-dels-finale mod Australien for halvanden måned siden. Men det er fortid. Nu handler det altså om Nations League 6 kampe i efteråret i aften mod Tyskland på tirsdag. Første udkamp for Danmark, det er mod Wales. Der havde vi lige. Og har et billede af André Jeglertsen, 51-årig svensker fra Malmø, som har gjort sig meget umage for at tale et svensk, som vi danskere kan forstå. Ja, det gør det lidt nemmere også, når han er fra Malmø. Præcis. Og ikke en eller anden dialekt fra Nordsverige. Præcis. Nej, han taler med et godt, bredt skånsk, og så gør han det langsomt her, hvor der også var lidt langsomhed hos tyskerne. Ja, og jeg synes egentlig, danskerne gør det helt rigtigt, det her med at gå op og presse højt på tyskerne i perioder, så også under VM, at det har de altså svært ved at spille sig ud af det her høje pres, når de har bolden nede omkring eget mål. Det er ikke der, de er dygtigst. Det var det heller ikke under EM-slutrunden. Der var det dem, der var bedst til at presse højt på modstanderen. Bare spørg Danmark i den første kamp. Og det var det, de kom til finalen på. Altså at være sådan en energisk hold, der pressede og genpressede. Og så kørte de her omstillinger. God bold ud til Frederikke Thyresen. Hun får chancen på den højre bakplads, som er blevet hendes. Også på klubholdet Inter. Ja, så bliver også en slags vingbakposition, altså en blanding mellem en bak og en kant. Thyresen, der selvfølgelig har sin forsøg i det offensive spil. Indlæg fra Vangsgaard! Og det er Svava, der kommer på den, og jeg synes, der er hjørnespark. Det er der også, siger den spanske dommer. En tysk mave, der lige får mødet den ud til hjørnesparket. Det er godt lavet, det her, Vangsgaard. Ja, de går faktisk lidt galt på den Svava, og Harder kan se, Harder, hun siger noget til Svava efterfølgende, at hun egentlig synes, hun stod i en lidt bedre position, men jeg vil da være
ikke kigge på det mere positive, at der kommer danskere med i feltet. Præcis, og det er Linda, der lige er, ikke med maven, men med knæet, får sendt den ud til et hjørnespark, skal tages med venstrebenet af Sofie Svava. Junge med en nedfaldsbold og første danske afslutning fra Sofie Junge, som simpelthen nærmest gravede sig ned, isolerede sig under VM, så ikke engang kampene efter den her kæmpe skuffelse med, at man måtte rejse skadet hjem fra træningslejren i Australien op til VM. Nu er hun altså tilbage igen. Sofie Junge, som jo faktisk scorede i sæsonpremieren for sin italienske klub Inter, skiftet fra Juventus. Det hele taget jo en lidt mærkværdig situation for mange af de her spillere. De fleste har spillet en enkelt runde i Bundesligaen, og nogen har slet ikke spillet en runde. Ja, det er også England er ikke gået i gang endnu. Nej, de er slet ikke gået i gang, og det er også lidt, hvad kan vi egentlig forvente rent kvalitetsmæssigt for sådan en kamp her, når runderne ikke engang har været i gang i alle ligaer. I USA, der spiller de jo, der har de jo lidt sådan en... Ja, og i Norge og Sverige også. Ja, det gør de også. Men indtil videre synes jeg da godt, vi kan være fint tilfredse med niveauet. Danmark med spillere fra klubber i 7 lande i opstillingen. Tyskland med et rent Bundesliga-hold. 6 spillere fra Wolfsburg, 3 fra Bayern München og så en højre side fra Hoffenheim og Frankfurt. Er det ikke tit, at de tyske spillere tager til udlandet for at spille? De holder sig altså til det, de kender. Og det, de kender, det er altså også rimelig godt, må man sige. Ja, bestemt. Det er Oberdorf her. En af de 6 Wolfsburg-spillere. Ja, vi kan se, at Danmark, de... Ja, lad os lige se den her situation først. Og skibbold fra Kyl, der giver en mulighed for Clara Bühl. Godt kommet igen af Kyl. Og det er en fejl, det der. Så måske en mulighed for Anjomi. Og så en kæmpe mulighed for tyskerne. Hvor er det godt kommet tilbage i aller sidste øjeblik. Tæt på, at Lina Magul kan... Få trykket af der. Et par lidt sløsede danske fejl fra først Kyl, og så... Ja, så går det galt. Den her også fra Harder, som er lidt forkert, men til gengæld så virkelig godt kæmpet af Hasbo, der bare nægter at give op. Ja, Harder der ind i... Ja, Junge, hun kigger på hende. Hun skal blive væk, faktisk. Og så er det også godt lavet her af tyskerne, men det bedste, der bliver lavet der, det er altså Josefine Hasbos glidende takling. Kommer ned på det helt rigtige tidspunkt. Hun har spillet sig til en hovedrolle på det her landshold Hasbo i de seneste års tid. Ja, første tyske hjørnespark. Lige passivt nok, det her. Så er der muligheder. Harder er alene. Er nødt til at vinde lidt tid og lidt plads. Fint nok af Harder. Ja, mindre godt af Ballisær, der spiller lidt risikabel vold. Det er godt genpres her af danskerne. Der gør tyskerne må starte forfra. Jeg kan godt se, at danskerne her lukker rigtig meget centralt, altså omkring Oberdorf nummer 6, som er så enormt vigtig. Her får hun bolden, Oberdorf, til at sætte spillet. Så enten kigger hun med det samme fremad eller ud på siden Oberdorf. Det har været, virker det til i hvert fald, været noget på, noget de har snakket om op til den her kamp, at de skal altså lukke centralt med masser af spillere derinde. Som runder et flot hjørne i dag. 150 landskampe, Katrine Veje, runder hun i dag. Debut for lidt over 14 år siden.
i juli 2009, og hun er altså med endnu og med i startopstillingen. Og hun er rigtig, rigtig, rigtig vigtig brik for André Jeglertz. Det var hun også for Lars Søndergaard, men især i det her opspil med bolden, der er hun den klart bedste af de tre, der står dernede. Ikke at de andre er dårlige til det, men det er der, hun har sin forsøg, Katrine Veje. Forhold til den fodbold, som Jeglertz gerne vil spille, altså mere dominerende på bolden, mere kontrol, mere tålmodighed, jamen altså er hun altså enormt vigtig den del af spillet. Med 150 landskampe spiller hun sig ind i top 10 over danske spillere med flest kampe på Finlandsholdet. Vangsgaard kan ikke lige komme forbi. Sarai Linda der får dækken godt af. Ja, det er synd, hun vender til venstre for sig selv og ikke til højre, fordi Svabe havde altså en hel autobahn ude på venstre side, hvor hun var helt fri. Så bare at få en aflevering der, jamen, så havde hun altså en en-mod-en situation med Merle Froms i målet. Nu er det første gang, der er en autobahn i Viborg. Den kommer nok ikke lige forløbig. Ja, det er rigtigt. Men egentlig ganske fine første danske 10 minutter. Lidt usikkerhedsmomenter ind imellem defensivt, men jeg synes offensivt modigt spillet af danskerne. Her tyskerne, der lykkes med en lang aflevering. Anjomi. Stadigvæk Anjomi. Det er ikke rigtig presset. På venstre kanten til Lohmann. Ja, det er lige præcis der, hvor de skal være opmærksom. Alexander Popp, hun er vanvittig god inde i feltet på de her høje indlæg. God bold fra Hasbo. Harder har Svava med sig på ydersiden. Stadigvæk Harder. Hvorfor ikke bare køre selv, Pernille Harder? Ikke noget frispark i situationen der. Så skulle hun måske lige have sluppet den millisekunder før til Sofie Svava. Ja, de havde ikke så mange spillere med i den her omstilling, danskerne. Og som du selv siger, måske skulle lige have spillet den lidt før for at gøre chancen større. Det er en meget åben kamp, vi har fået indtil videre. Meget underholdende. Højt tempo. Høj intensitet. To hold, der gerne vil ud og spille og få lagt VM bag sig. Godt at tøre sådan her. Frispark til Danmark oven i købet. Nej, til tyskerne. Uha. Der er en heldig bøje. Ja. Og bøje kan ikke klage over manglende spilletid op til den her landskamp. Spiller helt med tiden for Hammarby, som fører. Danmark-svenskeren. Fører lige præcis. Altså godt kan blive en lige svensk mester snart. Ja. Simone Bøje her. Og med en hovedrolle i det svenske mesterskab. Det skifte, hun lavede til Hammarby, det har været det helt rigtige for hende. For hende taget et skridt ned, spiller fast. Det er så vigtigt for både for hende selv og for landsholdet, hun gør det. Skulle en fornuftig VM-slutrunde. Bestemt. Bühl. Oberdorf. Hasbo. Der skal hun nok komme. Alle de gange, de gerne vil have hende, Frederikke Tøresen. Hun har altså en motor herude på højre side. Vangsgaard. Godt generober fra Hasbo. Harder. Op. Arbejder dybt. Nej, tyskerne, der også har lavet ændringer siden VM-slutrunden i forhold til deres taktiske opstilling, spiller jo med en tremands midtbane. Pop på angriberpositionen, og ikke på den her 10'er-position, som hun gjorde under VM-slutrunden. Det ligner mere det, som de spillede under EM, så det kan godt være, at de kigger lidt mere tilbage mod EM og prøver at finde frem til nogle af de kvaliteter, de havde der. Ikke så underligt.
med fiaskoen in mente. Hun vil ikke være landstræner, siger hun selv. Meta Karlsson, da hun blev spurgt på et pressemøde forleden, vil gerne være cheftræner i en klub. Det har været et stort samtaleemne i Tyskland. Det er jo så i høj grad afklaret i Danmark med Jeglerts, som i hvert fald frem til og med EM-slutrunden står i spidsen for Danmark. Eller så meget garanti, som man nu har som fodboldtræner for at sidde kontrakten ud. Det er jo altid en risiko. Udmærket dansk spil. Så kommer Thøgersen igen på højre kanten. Det er det, hun er med for. Hasbro. Stadigvæk Hasbro. Ja, det godt lavet det der af Oberdorf. Ja. Super detalje af Lena Oberdorf, der lige får lavet vendingen og driblingen i samme moment. Og så en hård takling fra Sofie Svava. Så var den heller ikke hårdere. Ej, der er en grund til, at hun bliver kaldt The Destroyer, Lena Oberdorf. Hun laver også nogle taklinger her, men det vi så lige før. Den her. Så den her skal vi kalde den Laudrup? Ja, det kan vi vel Laudrup godt. Finden. Det kan vi godt på de her kanter. Altså, det kan hun også. Solen. Ja, det kan hun altså også godt. Hun er på mange måder en komplet midtbanespiller. Men der bliver altså lukket ned for hende, det kan jeg godt forstå, at de ikke har fokuseret på. Nu skal jeg altså ikke komme alt for meget på bolden. Så jeg har der Junge, Vangsgaard og Kyl faktisk hele tiden har fokus på, at hun ikke skal have bolden. Og så kommer presset med det samme fra Kyl. Der vinder Danmark bolden. Jamen det synes jeg har fungeret rigtig fint, det her pres omkring at ikke lade Oberdorf få bolden for meget, men når hun så får den, jamen så kommer der bare med det samme intensiv pres. Jeg har også fornemmet det på træningen i ugens løb, at der har været intensitet. Spillerne vil selvfølgelig gerne vise sig fremover for en ny landstræner, så også den her med, at man på hjemmebane skal møde en så stærk modstander. Det har ikke været tit, man har gjort det i betydende kampe. Så næsten tilbage til playoff-kampene før VM i 19 med Holland for at finde en topnation på besøg i Viborg. Ja, de havde jo selvfølgelig Rusland op til VM. Som heller ikke er en helt topnation. Nej, det er de nemlig ikke. De er under Danmark på rent niveaumæssigt. Ja, lige nu er de slet ingen steder. Nej, det er selvfølgelig ikke. I fodbolden. Det er meget fortjent, kan man sige. Men ja, det er lige præcis det her, som man har hunget efter. Ikke kun Danmark, men alle de her topnationer. At de spiller kampe, hvor der er mere pres på. Så går det stærkt hurtigt for tyskerne lige pludselig. Er måske en afslutningsmulighed der. Lige maven på Ballisager, og så lige benene på Bøje. To tyske afslutningsmuligheder. At det kan gå stærkt med kombinationerne lige pludselig for tyskerne. Ja, optræk til chancer både til Danmark og til Tyskland, men ikke en kæmpe chance endnu. Til nogle af holdene meget lige kamp. Harder. Thøgersen får den, og så den skal være mere skarp, den der for Thøgersen. Hvis jeg skulle tage en sekvens med indtil videre fra den her kamp, som beskriver Jeglerts fodbold bedst, så er det her. Altså kombinationen ind central mellem Hasbro og Kyl, bolden op til Harder, der så spiller den indenom mellem Bakker, midtstopper, indlæg, og så mangler vi bare en dansk fod og et mål. Altså det der, det er lige præcis det, som han gerne vil i Jeglerts. Og tæt på at lykkes allerede efter 18 minutter i hans første kamp. For det spille sig udenom presset. Tyskerne, Felicitas Rauch med plads. Så måske en mulighed for tyskerne igen. Det er til gengæld enormt heldigt, at den bold ikke når det helt ud på højre kanten til Anjomi. Magul, der
var lige ved at komme igennem centralt her. Det er højrisikofodbold fra den nye landstræner, hvilket rigtig meget i offensiven, og på den måde så giver man altså også afkald på nogle ting. Og det er altså en defensiv stabilitet, som vi ellers har set Danmark. Så der er i under VM-slutrunden. Har vi da set, at der har været muligheder for Tyskland, hvis de har været lidt skarpere til at skabe nogle kæmpe store chancer. Ja, Danmark måske med en kontramulighed har der. Altså ikke tilbage. Josefina Hasboen, det går altså ud over Alexander Pop den her gang, men Pop, som vi kender, ja, hun ømmer sig lige, men så er det også videre. Der er altså ikke rullefald. Ja, hun er jo ikke den største rent fysisk Hasbo, men hun kompenserer for det med virkelig god fysik alligevel. Jamen, jeg kan godt lide den her sekvens, altså de går begge to ind i den. Så jeg vil sige, de her aktioner med Hasbo. Det er altså godt kliparbejde fra vores... Ja, det er det. Og vores kollegaer. Og den her var jo så vigtig. Ja. Taklingen, der forhindrede en afslutning. Ja, det er hendes største kvalitet. Det er at gå ind i de her dueller og time sine taklinger. Jeg scorer ellers mange mål i USA. 6 mål i 8 kampe på det seneste for Harvard University. Han skal lidt være i fighterrollen på landsholdet. Nanyomi. Og så kan vi se danskerne her. Det kan godt være, at de har en firebakkæde på papiret, men det bliver til trebakkæde. Tøgersen, der går op højt. Det gør Svave også, og så bygger de altså op med 3. Vi også har været vant til at se under Lars Søndergaard. De her 3, Balisær, Bøje og Veje. Ja, det har han jo også snakket om, Jeklerts. Vi er nødt til at bygge videre på det, der er. Fordi da Lars Søndergaard begyndte, så var det med en stribe venskabskampe, hvor han kunne forme sit hold. Og først efter mange måneder i jobbet kom der point på spil. Her er det lige på hårdt. Harder. Godt hoppet over af Svava. Og så en bold ind til Vangsgaard. Vangsgaard stadigvæk. Vangsgaard! 1-0 Danmark! Hvor er det godt angriberarbejde af Amalie Vangsgaard. Og hvor er det godt set i opspillet. Det er ikke vanvittige, men det er rigtig, rigtig velvalgte detaljer. Hurtigt, kynisk. Og så Vangsgaard, der bruger både sin fysik og sin afslutningsfærdighed. Andet landskampmål for Vangsgaard. Det første var under VM, det andet er i Nations League. Ja, jeg kan virkelig godt det lide det her mål, som du selv siger. Det starter med den her dummy, som man kalder det, fra Svava, der lader bolden gå. Og så kan jeg godt lide afleveringen derude fra Harder. Det er nærmest den første berøring og en rigtig angribermål, som du selv siger. Jeg tænker, åh, den er tabt her, men det er den ikke. Den går lige ind og skubber det til. Ikke nok til, at der er frispark. Velplaceret skud. Det er også det. Altså, Amalie Vangsgaard har ikke scoret særlig mange mål på det danske landshold. Det er ikke en situation, hvor hun er velkendt i på det danske landshold, og alligevel sætter hun ind. Det er ganske enkelt det fremragende mål. Og Jeklerts jubel for første gang på den danske bænk. Vangsgaard med dansk 1-0-føring. Et supermål. Og lå også lige på den rigtige side af offsiden. Der er ikke videodommer. Der er ikke VAR i
de her Nations League-kampe. Det betyder altså, at det er dommertrioens vurdering, der står. Jeg synes, vurderet på... Det lyder sådan helt gammeldags sagt. Ja, dommertrioen, ja. Normalt er der jo 10 dommer eller sådan noget. Men altså, det lignede, at det var den rigtige beslutning. Men hvem ved, om VAR kunne have fundet en stor tog? Det er ikke godt at vide. Men den står, og 1-0 til Danmark. Jamen altså, til de mange VAR-hader, der efterhånden er kommet i det danske fodboldland, så skal de bare så tune ind på DR1 nu. Der er altså ikke, og generelt i Nations League, der er altså ikke planer om at indføre VAR lige nu og her. Det var der under VM, men ikke under Nations League. Thøgersen. Det, man kan sige ved det her mål, som kom i den her omstilling for tyskerne. Ja, mulighed for at sætte fart for Linder. Tidlig indlæg. Godt returløb for danskerne. Men de udnytter en af de ting, hvor tyskerne har været dårlige. Og det var de faktisk også under EM-slutrunden, men generelt set under hele VM-slutrunden. Altså, de er simpelthen ikke gode nok i de her omstillinger mod dem selv. Der giver de simpelthen for meget rum væk. Det så vi her fra danskernes side, at Harder med nærmest førstegangsberøring finder Amalie Vangsgaard, som så scorer. Og det skal de udnytte også i resten af kampen. Det er også det vi så fra danskerne også under VM. Det var på den måde, de skabte deres chancer. Det var på de her omstillinger. Så det sidder altså på ryggraden. Vigtig kamp, som vi også nævnte i optakten, selvom det kun er den første af 6. Vinderen her vil stå med gode kort for at tage puljesejren. Det kræver selvfølgelig, man også vinder de følgende kampe, men det vil være en rigtig god start. De her to hold mødes jo igen i Rostock, når vi åbner den første låge i julekalenderen i den næstsidste kamp i Nations League gruppe A3. Det lyder som et stykke papir, men det er det, den hedder. Ikke kun på papiret. I England skal også til at genfinde sin form på det tyske landshold. Ja, det er nok der også de svageste, altså når du kigger på holdet. Det er omkring det defensive. Vi har også prøvet sig med alternative løsninger på bakpositionerne. Altså Svenja Hut, som ikke er med i dag. Vangsgaard, målscoreren på ny boldjagt, den har Frum styr på. Nej, Hut, som er ude på barsel. Ja, lige præcis. Men hun blev forsøgt på en bakposition under VM og op til VM, og det gik altså ikke særlig godt. Men nu har de en dygtig spiller tilbage efter en skade, hvis vi lige ser målet her. Ja, prøv at se her. Skyggen er offside. Ikke skyggen er offside, nej, og heller ikke skyggen er frispark. Jeg synes bare, det er et godt arbejde, og så den måde, hun sparker den ind på, den kan jeg godt lide, den der tør måde at få bolden ind på. Ja, spørgsmålet er, om hun havde scoret, hvis hun havde fået den her chance inden VM-slutrunden, fordi man må også sige, en af de spillere, der har haft en god slutrunde for Danmark og fået enorm selvtillid efter den, det har været Amalie Vangsgaard. Scoret sejrsmålet mod Kina på hovedstød til allersidst. Kunne have scoret mod England. Ja. Et hovedstød på stolpen i slutfasen. Kunne have givet Danmark et point. Det vidner selvfølgelig om mere selvtillid på hende efter den her slutrunde. Så altså også lige Svava med et par ord til holdkammeraterne. Det virker også, som om hun er meget, meget tændt på at være tilbage. Må have været dybt frustreret efter VM, hvor hun sad på bænken i samfulde 360 minutter. Ja, det var jo Tysklandskampen til EM. Den første kamp til EM, hvor hun startede ind som enig
var starten på nedturen for Sofie Svava, ja. Som blev sat på bænken efterfølgende, og siden da har hun haft svært ved at komme ind og få en stamplads. Kan det her være starten på opturen? Lad os håbe det. Har ellers noget af en konkurrence i Real Madrid. Sofie Svave på en venstrebakposition og spiller verdensmester Olga Carmona. Hun også har spillet fast her i starten af den nye sæson. Så der skal kæmpes for Svave. Ja, det skal der. Taler om Spanien, så er det jo faktisk lige nu her kl. 18.30, at kampen mellem Sverige og Spanien begynder i Göteborg. Og den bliver spillet. Og der er et spansk hold på banen. Det er jo noget, der har været ufatteligt omdiskuteret. Og en, en farse. Altså en farse, og det er pinligt. Det er pinligt for det spanske fodboldforbund, hele den her sag. Som startede under VM. Generalsekretær var for et par dage siden ude at kalde det for en af de største tragedier i kvindefodbolden, at man ikke kunne få lov til at nyde sit VM og sin titel. En anden historie. Danmark skal nyde de foran, og måske prøve at udbygge det. Harder til Svava. Hun Vangsgaard på midten. Det kan også være nok. Svava stadigvæk. Det var dejligt udfordrende, synes jeg. Sofie Svave med bolden, og uden bolden har hun lækre ting her for Harder. Med uden bolden, synes jeg også, næsten lige så vigtigt. Der har hun altså også ageret rigtigt, rigtig fint. Sofie Svave har lukket rum ned, har været god i duellerne. Fin første halv time for Danmark og den nye træner. Her med sin assisterende træner Johanne Rasmussen, som lige forlængede sin kontrakt med DBU her for et par dage siden. Ja, det kender jeg også. Hinanden fra Umeå. Ja, han var træner for Johanne Rasmussen i, havde han nær sagt, tidernes morgen. Ja, det var det jo. For 20 år siden. Der var vi også lidt yngre. Det var vi, men var ikke det. Men ja, og det har været meget vigtigt for ham at have hende omkring sig. Har ikke selv taget nogle assisterende trænere med, så i øjeblikket er der kun én assistent. Der var jo to under Lars Søndergaard, Christian Mørk. Rasmussen, som også stoppede efter VM, der skal være træner for OB's kvinder. Ja, som jeg også lige hilste på her på tribunerne. Og han er her. Han er her sammen med familien. Der er mange trænere på plads her på Viborg Stadion, lige foran os, Lineker. Ja. Der sidder Wolfsburg-træneren. Det er dejligt nemt at lige køre herop. Givetvis i en bil af et bestemt mærke. Ikke hvis man havde Niklas Benden og spillede Wolfsburg, men det er sådan en helt anden. Det er en helt anden historie. Nej, Wolfsparken, de har godt styr på den klub. Men lige nu så har der altså ikke været specielt meget spænding på ladestanderen hos tyskerne. Peter Møller her til gengæld kan være tilfreds med, hvad han har set. Det er jo, som vi også hørte i optakten, jo langt hen ad vejen hans ansættelse som fodbolddirektør. Ja, sammen med Ken Heiner Møller, tror jeg også har været en vigtig del af det her. Kender selvfølgelig kvindefodboldmiljøet rigtig godt. Ja, tysk hold, som altså længe har været holdt væk fra det danske mål. Ja, og vi har snakket om det, og i løbet af første halvleg er også i optakten. Altså, det er ikke her, de er bedst. Altså, spillet med bolden, det her, det er ganske forfærdeligt faktisk lavet af tyskerne. Og nemt for Danmark at vinde den. De mangler at finde sig selv. De mangler både individuelt og kollektivt. Så hjælper det selvfølgelig ikke, at cheftræneren ikke er kampdygtig. Selvfølgelig rigtig god bedring til hende. Ja, klart. Men det tyske fodboldforbund skal selvfølgelig vurdere, om de vil vente på, at Forstegenburg bliver rask igen, eller om de vil se andre veje, fordi der var jo en diskussion allerede efter VM-slutrunden. Altså, skal man fyre hende, fordi det var så stor en skuffelse? Målscoren til 1-0. Junge. Hasbo, det er godt lavet. Hasbo, der er faktisk mulighed for at skyde. Jeg skulle måske have gjort det. Forsøgt at finde Svava. Skal man passe på en tysk kontra her. Magul kommer forbi.
Pas på. Nu har jeg rost Alexander Popp rigtig mange gange, og det kommer jeg nok også til i løbet af den her kamp. Men det, der er fordelen for Danmark, at Popp spiller op foran, det er, at hun ikke kan true særlig meget dybt. Hun har ikke den her hurtighed, som for eksempel en Lea Schüler vil have, eller hvis de spillede med en Clara Bühl op helt i front. Der kan de godt stå lidt højere med bagkæden. Du kan også godt se Bøje og Ballisær løfter hele holdet op, fordi de ikke føler sig lige så truet med de her lange bolde i bagrummet. Arbejde på Trine Veje. Anjomi tager nogle lange træk. Bruger sin hurtighed. Anjomi ind i feltet. Stadigvæk Anjomi. Og der lå Alexandra Popp, men blev lige afvist af Ballisager. Ja, godt læst. Ja, Ballisager, men så vi lige, som du selv sagde, Anjomi. Den største styrke, det er den her fart ude fra højre kanten. Første gang, vi for alvor ser det i spil. Det er som tyskerne givetvis har håbet på ved at spille hende fra start. Det er en kæmpe chance for hende. Altså, hun har jo været omkring landsholdet i en periode, men for, altså aldrig for alvor været en stamspiller. Det er tre små indhop ved VM. Tørsen. Kyl. En fase, hvor tyskerne får presset spillet lidt længere frem. Ikke noget frispark til Hasbo. Popp lægger den af. Hasbo kommer bare igen og igen og igen. Denne gang over for Bühl. Til at stå lidt lavt. Og det er også fint. Altså det, så må man også acceptere nogle gange, at man kan jo ikke gå op og have et højt pres konstant og løbe mange, mange meter. Nogle gange må man stå nede lidt dybere og få lidt luft. Det er noget af det, som de har været bedre og bedre til under Lars Søndergaard. Ja, ikke vigtigt også ikke at blive for passiv. Så er der muligheder, hvis man kører en kontra. Ja. Harder og Vangsgaard i samarbejde. Junge. Meget høj bagkæde, det står med. Tyskerne ikke noget pres. Ja, det er fint. Lang bold op mod Vangsgaard. Fint løb der i bagrummet. Der er ikke rigtig nogen, hun skal afslutte selv. Og jeg synes faktisk, at den her bold skal komme lidt før, for Ballisager nu er den stadig i spil. Og så lige følge Svava her. Situationen. Jeg vil gerne se indlægget, Svava. Det kommer hun også. Og den tør hun ikke andet end at bokse til derinde. Malle Frums. Vangsgaard. Altså godt fightet af Malle Vangsgaard, som giver masser af problemer for det her tyske forsvar. Ja, og hun kan nemlig give problemer med de her dybdeløb her. Det kunne godt være spillet lidt tidligere fra Ballisager. Så tror jeg, hun har fået en bedre position der, Vangsgaard. Men de her mere direkte bolde, skal de så spille, når tyskerne står med en forholdsvis høj bagkæde, og der ikke er pres på den danske boldholder. Det der, ja, det skal hun da holde. Ja, det synes jeg også. Den skal hun da bare ud og gribe. Især når hun er så dygtig. Og upresset. Normalt, ja. Hvem skal hun spille, Rav? Altså, det, der er ikke muligheder. Det er kun den lange bold op mod Popp og Bühl. Ja,
Det er jo nemt. De ja, det er nemt. Det er nemt at læse. Danskerne. Ja, lige præcis. Og selvfølgelig skal vi ikke tage noget fra danskernes præstation her indtil videre i første halvleg. Det har været rigtig, rigtig godt. Hold da op, de mangler meget vision i deres spil, tyskerne med bolden. Så synes jeg jo heller ikke, den her fase, som de har været enormt dygtige til ved EM-slutrunden, altså det her høje pres, der er jo ikke, der er ikke nok intensitet, som vi plejer. Nu starter Pop, så kommer Anjomi sådan nogle sekunder efter. Men Veje har jo masser af tid til at vende og dreje og spille bolden videre til Ballisager. Ja, det skal danskerne bare udnytte. God bold. Fin bold fra Simone Bøje. Og så bliver Svava sendt afsted igen. Ja, Tøresen og Hasbro skal med i feltet. Ja, det er dansk hjørnspark. Så har de lidt bedre tid til at komme i feltet. Ja, godt spillet her af Simone Bøje og så Svava, som jeg synes har vist sig rigtig godt frem de første 40 minutter af det her opgør. Jeg kan lade sige, at fire tyskere er sendt til opvarmning. Det er så også tre danskere, der er. Jamen, jeg vil gerne vedmelde på, at en af dem kommer ind i pausen. Og tyskerne. Ja, ændrer det store. Svava. Med det udadskruede hjørnespark ind mod Ballisager. Hasbro har en dårlig aflevering for Hasbro. Det kan blive dyrt. Godt, tyskerne ikke får slået den helt rigtige der. Så der er mulighed for at komme hjem af. Ja, det er godt for Danmark. Gamma Guld har været så dårlig i første halvleg, at hun også endnu en gang laver en dårlig pasning. For også være en kandidat til at komme ud i pausen. Lina Magul. Holdkammerat til Pernille Harder i Bayern München. Spiller sin landskamp nummer 75 i aften. Magul. Super rutineret. Hun har ikke spillet specielt godt. Nej, igen her. Skidt. Skidt af Magul. Nej, heller ikke særlig meget selvtillid efter VM-slutrunden, hvor hun ikke havde en lige så stor rolle, som hun havde ved EM. Danmark begynder at have øjne pausen i horisonten. Tørklæderne. Og det gør der for et dansk landshold, som gør det godt her. Tøresen, stadigvæk Tøresen. Ej! Hun skal spille Pernille Harder derinde, som er kommet foran sin modstander. Ja, eller Sofie Svava, også, der også eller er Svava, ja. Prøv at se her, der er så mange muligheder. Ja, det er godt løb, hun laver. Også en fin aflevering fra Vangsgaard. Måske skal den bare falde hurtigt til Harder. Ja, jeg tror ikke, hun når at kigge op Tøresen, inden hun afslutter. Virkelands. Med er det ikke hoppestemning, det nærmeste modsatte. Det var en stor mulighed til Danmark. Men de kommer altså, også fordi tyskerne slet ikke hænger sammen. Kan simpelthen ikke stå for at blive presset, og kan heller ikke selv lægge et pres i den anden ende. Her giver de et hjørnespark væk på et nærmest dansk alibi-pres. Det var ikke sådan, at Magula er hårdt presset. Nej, men det er fint koordineret, synes jeg, det danske pres. Men altså, det tekniske niveau, de også viser, tyskerne, det er slet ikke det, vi har været vant til at se fra et måske de sidste halve år, ja. Altså, lige nu ser vi et hold, der er ude i gruppespillet. Ja, det må man sige. Det har du helt ret i. Tydeligt ser et af de her hold komme videre fra deres gruppe. Og det hold spiller altså i rødt og hvidt. Svava med hjørnesparket for tredje gang. Forreste stolpe denne gang, og den er ikke så ufarlig endda. God variation på det her hjørnespark, og bolden får altså lov til at boble derinde. Ja, der, altså den her position, hvor vi sidder, der så vi den inde. Ja,
synes jeg. Eller Frank Skår, der lige fået meget. Det var på vej. Han var på vej derind. Ja. Det er lige der Lohmann. På tyskerne i hvert fald står. Står der, hvor hun stod. Men altså, lige om lidt, der kan jeg altså godt få en større klapsalve her på Viborg Stadion fra tilskuerne. Skal vi lige til pause først? Nå, jo, men altså, uanset hvad, så har det da været en af de bedre halvleje. Det er en rigtig god halvleje. Så det må man sige. Det kan godt være, det er et såret dyr, de møder Danmark. Det er trods alt Tyskland. Oha, problemer her for Bøjer og Ballisager. Og så kommer Veje altså bare ind og hjælper til. På vej ind i et enkelt tillægsminut. Endnu et bevis på, at vi ikke har var med i Nations League. Og så synes jeg også, at halvlejen har udviklet sig til, at Danmark har fået mere kontrol. Altså de første 15-20 minutter. Ja, lad os lige se her, om de kan holde kontrollen over for Sarai Linder. Altså man ikke har set særlig meget i den her første halvlej. Her kommer hun, Sarai Linder. Kører lidt rundt med Sofie Junge. Anjomi. Indlægget der, og det er faktisk en afslutning fra Nicole Anjomi. Det tætteste, de har været på længe, tyskerne. Men hvis jeg må gøre det færdigt, altså de første kvarterer, synes jeg, der, det var sådan en meget åben kamp frem og tilbage, hvor Danmark egentlig var fint med, men de tillod også, at tyskerne kom frem til rimelig mange afslutninger. Men siden da, der har det altså været Danmark i kontrol, og helt fortjent, at Danmark ser det ud til før 1-0 på pausen. Sidste halve minut, Tøresen. Tak, gerne 2-0. Det er ikke det. Hasbo Harder, altså en lidt kikset knætæmning fra Pernille Harder, der hellere ville have haft den ved jorden, markerer hun lige til Hasbo. Solen er brudt frem i Viborg. Det er klaret op. Ganske symbolisk over et dansk landshold, som har skinnet fint her i en første halvleg, der slutter nu med en dansk 1-0-føring. Helt fortjent, Amalie Vangsgaard midtvejs i halvlejen. Eneste målscorer indtil videre. Vi er selvfølgelig tilbage med masser af mere fodbold om ikke så lang tid. Men først skal vi lige om et øjeblik runde Johannes Langkilde og resten af vores team bag ved TV-avisen. Her på DR1 er vi jo i fuld gang med fodbold, så hvis du glæder dig til fredagstamtam, så skal du bare se med i Ramasjang kl. 19. Og bare rolig, alle mod en er lige her på DR1 kl. 20, som det altid er. Og lad os lige høre fra Joachim og Stefania, hvad der kommer til at ske. I aften i Almeren, der skal vi lege med balloner. Ja, og så skal vi se, hvor langt dansker vil gå for en is. Og vi får også besøg af en verdensmester i motorcykel. Ej, altså, du lyder sød eller færdig, Stefanie, vi skal bruge dem. Jeg skal jo bare til et eksperiment senere. Der skal vi nemlig ud og køre med go-kart, hvor vi skal springe balloner med sådan noget her. Oi. Så husk at tage med, for det er 1 kl. 20. Ny sæson af Carbon Curlers. Kommer snart på DR1 og DRTV. Welcome to Carbon. We have decided to proceed with a formal investigation into your fitness to practice. This is my career that's on the line. I know. What's she hiding? Don't do this! Malpractice. Nu på DRTV. Her i pausen mellem de to halvleje skal vi lige have en hurtig TV-avis, og så fortsætter fodbolden lige bagefter. Velkommen til fredagens TV-avis her i fodboldpausen. Det kommer til at gøre en forskel. Folketingets ombudsmand går nu ind i sagen om de mange uforståelige forløbige ejendomsvurderinger. Nu skal Vurderingsstyrelsens skoleret. Sagen om de skæve forløbige ejendomsvurderinger får nu Folketingets ombudsmand til at reagere. Efter klager fra borgere og massiv mediedækning beder han nu Vurderingsstyrelsen om at redegøre for, om arbejdet er gjort ordentligt og hvordan borgerne kan få ændret de forløbige vurderinger. En ekspert vurderer det sådan her. Jamen det er helt oplagt, at ombudsmandsinstitutionen går ind i de her sager. Der er en masse borgere, som er i klemme. Ombudsmanden er til for at beskytte den enkelte borgers retssikkerhed. Samtidig så har den siddende ombudsmand faktisk et særligt fokus og tager ganske mange sager op om den digitale forvaltning. Indtil videre har ombudsmanden modtaget et tocifret antal klager fra boligejere.
Ombudsmanden vil blandt andet have svar på, hvordan man behandler dem, der henvender sig, og hvad styrelsen vidste på forhånd om kvaliteten af de forløbige vurderinger. Prøv lige en gang at se her, hvordan forløbet egentlig har været omkring de her forløbige vurderinger, siden de blev offentliggjort. I sidste uge blev der åbnet for 1,8 millioner forløbige ejendomsvurderinger, der er grundlaget for boligskatten næste år. Herefter kunne DR afsløre, at ca. 80.000 vurderinger satte grundværdien højere end vurderingen af både huset og grunden til sammen. Skatteministeriet har efter afsløringen bedt Vurderingsstyrelsen om at se 68.000 vurderinger efter i sømmene. Og før udsendelsen her spurgte jeg vores økonomikorrespondent, hvorfor ombudsmanden overhovedet vælger at gå ind i sagen om de her forløbige vurderinger. Det gør ombudsmanden af to årsager. For det første, fordi at der oven på det her ramaskrig, der nærmest har været oven på de forløbige vurderinger, altså er behov for, at Vurderingsstyrelsen får forklaret, hvad den egentlig vidste, og hvad den gjorde sig overvejelser om, hvor mange fejl, der kunne komme i de her forløbige vurderinger. Det er ligesom substansdelen på den front, men så er der også en anden ting, som ombudsmanden vil have svar på, og det er det, der er rigtig vigtigt for boligejerne nu og her, nemlig hvordan har Vurderingsstyrelsen så tænkt sig at få rettet de mange henvendelser, der er om fejl i de forløbige vurderinger, og hvordan har Vurderingsstyrelsen tænkt sig at sikre, at det sker på en ensartet måde, så alle boligejerne får den samme behandling, og vel at mærke får den behandling hurtigt. Og Jakob, hvor kan det så føre hen? Altså, hvad betyder det for alle boligejerne, at ombudsmanden gør det her? Det ligger jo et ekstra pres på Vurderingsstyrelsen. I forvejen har styrelsens politiske chef, altså skatteminister Jeppe Bruus, jo også sagt, at borgere, der henvender sig med klare fejl i deres forholdsvurderinger, skal have dem rettet, og det skal gå hurtigt. Men nu kommer ombudsmanden altså også og lægger det her pres, der hedder, at Vurderingsstyrelsen skal altså redegøre for, hvordan sikrer man både, at det går hurtigt, men også at alle borgere får den samme behandling. Og der skal man huske, at ombudsmandens rolle er jo lige præcis at sikre borgernes rettigheder i mødet med myndighederne. Så det er simpelthen det, at ombudsmanden han ønsker at opnå med det her. Vurderingsstyrelsen siger, at de ser frem til den her dialog med ombudsmanden. Og du kan følge den historie og dagens andre mange nyheder i TVA Live, lige når det passer dig, på DR TV. Et missil ramte ved middagstid hovedkvarteret for den russiske Sortehavsflåde på Krimhalvøen. Missilet knuste vinduerne i en række bygninger, og det ukrainske militær siger, at det er dem, der har ansvaret for angrebet. Зриви в центрі города. Røgsøjlen her i baggrunden er fra Sortehavsflådens hovedkvarter i byen Sevastopol. Billederne er fra sociale medier og er verificeret af nyhedsbureauet AP. Der er ikke særlig mange oplysninger om skaderne, men ifølge det russiske forsvarsministerium er en person savnet. Det her, det er det femte angreb ved Krimhalvøen på en måned. Daniel, vores mand i Odessa, hvor stor fokus har Ukraine på at ramme russerne på Krimhalvøen i øjeblikket? Krimhalvøen er en meget symbolsk halvø for ukrainerne, og vi ser også lige nu flere angreb, end man normalt gør, og det lader også til, at det her har været et stort et, fordi en ting er det missil, der ramte. Der var også yderligere fem missiler, som blev taget ned af det russiske luftforsvar, inden de ramte Sevastopol-området. Og derudover så var der, mens oprydningsarbejdet i gang efter det her nedslag, et enormt cyberangreb. Talsmanden for guvernøren i området, han siger, at de aldrig nogensinde har haft så stort et cyberangreb i området. Og det her, de her forskellige angreb kan jo give en antydning af, at der måske er tale om en kampagne fra ukrainernes side, men det ved vi altså simpelthen ikke endnu. Og for at få svaret på det, må vi simpelthen bare følge med i de kommende dage og uger. Vi skal herhjem igen, hvor en 27-årig mand er mistænkt for flere overgreb på Søholmskolen i Rudersdal, hvor han tidligere var ansat. Manden blev for en uge siden varetægtsfængslet sigtet for voldtægt af en mindreårig pige, og kommunen frygter, at han kan have begået flere overgreb. Det billede, der tegner sig, er, at der er flere børn, der har oplevet overgreb, og det har vi givet videre til politiet. Det er her på Søholmskolen, afdeling Bistrups område i Birkerød, at den 27-årige mand ifølge sigtelsen har voldtaget en mindreårig pige på et ikke nærmere kendt tidspunkt inden sommeren 2022. Manden er også sigtet for at have truet vidner ved at have truet pigen til ikke at fortælle noget om det her overgreb til nogen. Rudersdal Kommune har i dag besluttet at oprette en hotline og samtidig bedt et advokatfirma om at lave en undersøgelse. Manden selv nægter sig skyldig i anklagerne.
Hvis du bor i Aarhus og har en bil eller flere, så bliver det markant dyrere at parkere i fremtiden. For som et led i Aarhus Kommunes nye budgetaftale, så stiger prisen for en beboerparkering fra 500 kroner om året til 2.500 kroner. Den højere pris skal være med til at gøre Aarhus CO2-neutralt i 2030. 2.500 kroner. Det er løgn. Ej, det kan ikke. Ej. Den nye pris kommer, som vi kan se her, i den grad bag på indbyggerne, blandt andet Jette Frovind Jensen. Hun har svært ved at undvære sin bil, siger hun, men nu overvejer hun helt at droppe den på grund af de nye høje priser. Jeg kunne godt forestille mig, at det ville stige, men det er jo fuldstændig horribelt. Det lyder grotesk. Forstået på den måde, det er en voldsom stigning, ikke? Hvis det bliver 5 gange så meget, så ja, det lyder dyrt, synes jeg. Og her er, hvordan priserne bliver skruet sammen. En almindelig beboerlicens kommer til at stige fra 500 kroner til 2.500 kroner om året. Hvis man har endnu en bil, så får man dog 50% i rabat, så skal man altså betale 3.750 kroner om året. Hvis man ejer en elbil, så koster det 500 kroner om året, men før var det gratis. Vi har en meget stor klimaudfordring, og vi har også en trængselsudfordring i Aarhus. Og et af de redskaber, vi har til at nedbringe både CO2 og trængsel, det er ved at regulere på parkeringen, og derfor bliver det dyrere. Selvom de fleste af os godt ved det, at det er godt for klimaet at skære ned på kødet og i stedet spise flere bønner, kikærter eller linser, så halter det med at gøre det. Tal fra Salling Group viser, at salget af bælfrugter er faldet med 10% de seneste 3 år. For 2 år siden opfordrede Fødevarestyrelsen os ellers til at spise 100 gram bælfrugter om dagen, men deres bønner blev ikke hørt. Vi spiser kun 8 gram om dagen. Det er ikke en del af den mad, vi er vant til at spise, så vi skal sådan gøre noget ekstra for at få bælfrugterne ind i vores daglige mad. Landmændene siger ellers, at de er parate til at producere alle de bælfrugter, vi overhovedet kan spise. Det er nogle hestebønner, jeg lige har fået i går. Leif Hovgaards plan er, at hestebønderne i sækken skal plantes ud i løbet af de næste par uger. Så ser de ud. Og når man spiser dem, så udbløder man dem, og så kan man bruge dem, blende dem eller lave hummus af dem eller andre ting, hvis man nu har lyst til det. Og stod det til Leif Hovgaard, skulle gårdens kornlager her i laden være fyldt med bælfrugter. Det er sådan en prøveudtag, så kan man se, hvordan det ser ud nede i stakken. Men i siloerne er der mest hvede, havre og vinterbyg. Jeg troede, der kom en bølge nu her, så jeg har sådan en vision om, at vi skal til at lave en hel masse linser og hestebønner og ærter. Men den der bølge, det er nok kun en lille bitte krusning, og jeg ved ikke, hvad der skal til for at lave en tsunami. For selvom det gavner klimaet, så er det både uvant og måske også lidt mere besværligt at spise bælfrugter til aftensmad. Men står det til Leif Hovgaard, skal vi vende os til det. Det må godt være lidt mere bøvlet at sætte nogle bønner i blød dagen i forvejen, for at kunne spise dem næste dag, frem for bare lige at tage 2 koteletter og smide dem på panden 2 minutter, og så har jeg aftensmad, ikke? Ja, fra den ene linselus til den anden. Værsgo, Jørgen Vig. Mange tak. Det bliver lidt småkøligt i weekenden her, men så ændrer det sig efter weekenden. Der er byer over Danmark nu. Det ligger som pletter rundt omkring, både i øst og i vest. Og i nattens løb, så vil der stadigvæk være byer rundt omkring. Og sidst på natten, så kan det altså godt være, at der kommer nogle temmelig kraftige byer op igennem Jylland her. Og de vil så i morgen formiddag brede sig til flere steder, så der er altså risiko for lokale skybrud, både fra sidst på natten og i morgen formiddag. Ellers sådan lidt blandet med temperaturen 16-17 grader, og også i morgen eftermiddag står den på byer, men de kraftigste tager til Sverige, så der er stadigvæk nogle lettere byer tilbage til os, og det bliver som sagt ikke specielt varmt i morgen. Til gengæld så er der ikke flere byer tilbage fra søndag og frem efter, og så begynder temperaturen også at stige, så når vi kommer hen til tirsdag og onsdag, så ser det nærmest lidt sensommerligt ud igen med 23 eller måske endda 24 grader, og så rigtig fine solchancer igen. Tak, Jørgen Vig. Nu skal vi tilbage til kampen mod Tyskland. Værsgo, Tina og Arnella. Jamen, tusind tak for det, hvor vi her kan stå i Viborg og glæde os over, at Danmark altså fører 1-0 mod Tyskland i den første kamp i Nations League. Arnella, her hvor der bliver spillet god musik på stadion, hvad har det været for dansk hold, du har set de første 45?
meget dominerende, meget modig i boldomgangen, mere tålmodig. Også noget af de ting, vi også har hørt fra den nye træner, han gerne vil arbejde på at tilføre det her hold. Men også gode på de velkendte ting, altså omstillinger, som de også scorer på, som vi også kan se her. Det starter rigtig godt. Også med den her selvtid med at have bolden. Fremragende bold med det samme fra Pernille Hart op til Vangskov. Og jeg tror egentlig, den er tabt. Ja. Men alligevel viser hun noget af det, hun er dygtig til. Altså den her fysiske kapacitet, som hun har. Ikke frispark. Og så kan jeg virkelig godt lide, at hun scorer på den her chance. Og det viser også, at hun har fået en masse selvtillid med videre fra VM-slutrunden, hvor hun også var en af de bedste. Men hvor meget af det her er den nye landstræner, André Jäglerts, hvad kan man sige, aftryk? Og hvor meget af det er tyskerne, der ikke er helt klubberne? Jeg synes, det er meget vigtigt at sige, at det tyske hold, vi ser her nu, det er det tyske hold, vi så til VM og ikke til EM sidste år. Det er virkelig på et lavt niveau. Både teknisk, men også sådan et manglende engagement. Altså, jeg kan ikke se, hvad det er, de vil. Jeg kan ikke se, der er nogen, der råber nogen op. Altså en Alexander Popp, der plejer at råbe i 90 minutter. Hun virker også lidt modløs. Så det synes jeg, man også skal huske at sige det her. Men det tager ikke noget væk fra Danmark. Danmark, der har spillet meget mere. Og jeg synes, jeg har egentlig været imponeret over at se det, som Jäglerts allerede har fået tilført holdet på få dage. Det her med, at der er nogle positioner på banen, især centralt, hvor de gerne vil spille mere tålmodighed i angrebet og mere kontrol. Jeg tænker også sådan en som Josefine Hasbo. Vi ved jo, hun spiller godt. Hun er en god spiller. Men sådan en dag som i dag, hvor hun får de første 45 minutter, det virker som om, at hun også kommer ind med noget mere attitude, og hun er med i enormt mange nærkampe. Hvad er det, hun sådan også går ind og viser den nye landstræner? Jamen, vi snakkede også lidt om det i optakten, det der med at tro på egne evner. Og det tror jeg egentlig, hun er en rigtig god ambassadør for, fordi hun er jo også både fremrørende på og ude for banen, det her med at sige, jamen vi skal tro på det, vi kan, fordi vi er faktisk gode fodboldspillere. Det kan godt være i nogle dele af opgøret. Så skal vi gøre det, jeg er bedst til, nemlig gå ned og lave glidende taklinger. Men vi har så dygtige boldspillere, som også kan gøre det. Så jeg synes egentlig jo bare, hun har vist det, hun plejer at gøre. Altså det er ikke blevet værre eller dårligere, men jeg synes som hold, så har Danmark set rigtig, rigtig godt ud. Men er der noget, Danmark de kan gå ind og udnytte i forhold til, det er et tysk såret dyr? Er der noget, de kan gå ind og gøre anderledes her i anden halvleg? Jamen, jeg synes jo egentlig, de skal fortsætte med det, de gør. Jeg synes, de varierer meget af deres spil. Altså både være tålmodige, nogle gange være direkte. Jeg kunne måske godt tænke mig, at de var endnu mere direkte nogle gange. Som jeg også snakkede om i kommentering. Tyskerne spiller lidt med en lidt høj bagkæde. Spil meget mere direkte nogle gange. Det er enkelte. Det hele behøver ikke være poleret fodbold. Så kan det være, at der lige pludselig står 2-3-0. Man skal gøre det enkelt. Det kan man også gøre i det her tilfælde. Ja, vi skal nemlig gøre det helt enkelt direkte op til dig, Henrik Lindegger, fordi vi skal have sat anden halvleg i gang. Og jeg kan melde om to tyske indskiftninger i pausen. Ind med Jule Brandt og ind med Julia Quinn. Sidstnævnte efter sin anden korsbåndsskade er nu tilbage igen. Spiller sin første landskamp siden oktober sidste år, hvor hun blev skadet i træningen op til. Var faktisk tv-ekspert under VM. Var tæt på at blive klar. Det lykkedes altså ikke. Og her er så Danmark i gang med anden halvleg. Foran med 1-0. Lad os lige høre fra den danske lejr og assisterende træner Johanna Rasmussen, hvad danskerne har af tanker her i pausen. Vi skal have lidt bedre styr på at udnytte, hvor der er plads. Og vi synes, der er meget plads ude på siderne, så vi vil gerne forsøge at sætte den måske lidt mere direkte derude, fordi de begyndte at krympe en del mere sammen. Så vi skal prøve at finde de der bolde derude. Man kunne se, at tyskerne havde lidt svært ved at finde chancer her i slutningen af første halvleg. Er det også noget, I skal forsøge at holde den her defensiv mod dem? Ja, selvfølgelig. Vi vil undgå at blive for passive. Vi skal ikke ud og forsvare noget. Vi skal ud og fortsætte med at styre kampen og holde det høje pres. Måske lidt afvendende, men når der er de momenter, så vil vi gerne gå højt. Lad os se, om danskerne kan lykkes med det i anden halvleg. Men skal jeg også lige melde fra kampen mellem Sverige og Spanien, at svenskerne er kommet foran med 1-0 på et mål af Magdalena Eriksson. En kamp, der blev indledt med et stort banner fra begge mandskaber, hvor der stod nok er nok til undertrykkelsen i kvindefodbold. Det danske landshold spiller også i dag i øvrigt med et lille diskret armbind for kampagnen Segabo, som støtter Jenny Amoso, som jo har været hovedpersonen i hele den her sag. Så danskerne viser altså også deres støtte til det. Men Anela, nu er du kommet herop. To tyske indskiftninger, Brandt og Quinn på banen. Det er jo to meget, meget stærke spillere. Ja, altså lige præcis. En Quinn har de manglet rigtig meget, siden EM-slutrunden var
måske den bedste højre bak. Bare altså udsendt af med korsbåndsskade i 11 måneder. Jeg synes egentlig, hun er kommet fint tilbage, men hun skal også vende sig til at spille 90 minutter, både på klubholdet og på landsholdet, men det er klart en spiller på rigtig højt niveau, de får ind. Højre bakken i stedet for Sarai Linder. Ja, og så er Julia Brandt i samme side, som går ind. En spiller, der er rigtig god i driblingerne, både sådan i små rum, men også kan true bagrummet. Så de har skiftet hele højre siden, tyskerne og danskerne altså, med håb om at udnytte den plads, der er, ikke mindst på kanterne, som vi hørte fra Johanna Rasmussen. Og dansk hold, som jo dybest set vel bare skal fortsætte, som de slap. Hasbo. Godt lagt af her. Kyl. Svæva. Så er den lange vej. Forbi Kvind. Forsøger det i hvert fald. Hele vejen. Ja, hvorfor ikke det? Balisager, som stadigvæk er med heroppe, lægger den sig ind over der, men den går køkkenvejen. Jeg tror, at hun bliver helt overrasket over, at får så meget plads. Kommer løbende, driblende hele vejen fra sin egen midtstopperposition. Ingen danske udskiftninger i pausen, skal jeg også lige skynde mig at sige. Ja, noget af det, som vi også lige snakkede om i pausen, som jeg har undret mig over fra den tyske side, er, der er ingen reaktioner. Altså, der er hverken en Prop, en Oberdorf, en Hagering, som ellers plejer at være nogle spillere, der snakker, ja. Snakker højt. Klar Byl her. Får bolden fra Pop. Det er en god position for Byl. Stadigvæk Byl kommer forbi før i anden omgang. Og danskerne med store problemer med at få den clearet. Dårlig clearing lige ud til Wynn. Skal der altså ryddes op der fra Danmark. Bliver der også Katrine Veje i sidste omgang. Måske lidt for hurtigt afspil der fra Katrine Veje, danskerne stadig under pres. Her hvor vi ser Byl og den tur, hun får taget på venstrekanten. Ja, med god opbakning for danskerne. Der er jo 4-5 spillere rundt omkring Clara Byl. Nærmest ikke se en medspiller af røde farver. Julie Brandt. Ja, der skal de have sko. Det er her, hun er god. Godt læst af Katrine Veje. Så får holdt den ud til et målspark. Men ja, den her reaktion for tyskerne, det undrer mig, at det ikke er der. Altså, de virker meget, meget modløse, må man sige. Og det skal Danmark altså udnytte at få lukket den her kamp. De er gået lidt mere intenst ind i nærkampen, jeg synes, at tyskerne her i de første minutter. Jo længere Danmark kan holde den her føring, jo mere plads må der også blive til Danmark i kontraløbende. Nu kommer de måske med lidt fornyet energi, tyskerne, til anden halvleg. Kan Danmark holde dem væk fra noget her det første kvarter, så begynder den også at fordufte, tror jeg. Det så vi også i første halvleg, hvor de egentlig startede okay optimistisk, men gassen gik lynhurtigt af ballonen. Ja, det er jo den her klassiker, men når man har spillet en dårlig halvleg, så får man lige foretaget et par udskiftninger, og så vil man gerne som træner se en reaktion fra spillerne de første 10-15 minutter, og så er det som om, de sådan fader ud stille og roligt, hvis den reaktion ikke kommer. Det er altså, man skal håbe på. Men er der noget, tyskerne er gode til, så er det at lave landsholdstrøjer. Ja, det er der. Det en stor historik for. Ja, det, jeg synes altså også, de er ganske fine. Her er det den grønne version. Meget passende, når de spiller i Viborg. Ja. Måske en lille hyldest til det hold, der normalt indtager den her grønsvær. De lokale Superliga-spillere fra Viborg. Dårlig aflevering, og den skal danskerne straffe. Svæva kan skyde selv. Svæva, selvfølgelig kan hun det. Og det er et venstreben med spæk, hun har, Sofie Svæva. Ja, undskylder lige til Pernille Harder, som gerne vil have haft bold, men jeg synes det også, okay? Det er fint, at hun forsøger sig ud fra. Vi ved jo godt, hvor godt et spark hun har. Det så vi også under den her 4-nationers turnering i Frankrig, hvor hun smækkede et frispark ind mod Uruguay. Altså, jeg synes, at det er fint, hun prøver herfra. Ja, bestemt. Altså, for
forfærdelig aflevering. Var det fra Oberdorf? Det var det. Ja, det siger måske om hele tilstanden på det tyske hold. Og det er hende, der laver sådan en risikabel aflevering. Hasbo, der erobrer Harder med ryggen til målet. Vangsgaard. Kyl kan ikke få fat i den. Svava. Skal lige passe på, der Svava. Hun har været god til at beskytte sin bold. Svava. Ikke mange bold, hun har mistet. Kyl. Ballisager. Kyl igen. Og der løber hun ind i en blindgyde, Katrine Kyl. Og der lykkedes tyskernes pres. Gwyn, det kan blive farligt, det her. Pop. Men der kan du lige præcis se, hvad det er, at tyskerne mangler. De mangler den der fart op på den forreste linje. Og derfor bliver det nemmere for Danmark at lukke det ned. Nu skal det være lidt mindre hektisk for Danmark, når man lige laver opspillet her. Lohmann. Fine, gode tyske kombinationer her. Pop kan jo ikke spille den til sig selv, men Minder kan også gøre det. Kæmpe mulighed til Lina Magul inde på midten. Eller var det Lohmann, der kom til den? Jeg skulle lige til at sige, Pop, du skal da ind i feltet, hvis I skal, ja. Hvis I skal score. Men det her, det er hun også god til. De her indlæg, og så fylder de altså fint op på feltet. Det er Lohmann, tror jeg, der kommer ind huskende der bagved Ballisager, der ikke har styr på, hvor hun er. Kæmpe mulighed. Ja, det er deres største chance i kampen. Tyskerne, godt indlæg fra Alexander Pop. En lille advarselslampe tændt for Danmark, for tyskerne kan selvfølgelig få selvtilliden igen, hvis de lykkes med nogle ting, især her i begyndelsen af anden halvleg. Danskerne, synes jeg, lidt for hektiske i øjeblikket i forhold til at spille mere afklaret. Ja, det kan lige præcis være det her, der kan tænde tyskerne igen. Så en stor chance her. Stadigvæk Tyskland, og indlægget her, det var Pop denne gang, som kun lige fik hårdtoppen på. De fylder mere i feltet nu. Altså, de kommer mere ud over kanterne, tyskerne. Og så fylder de mere op i feltet. Det er sådan et typisk tysk angrebsspil. Og det virker til, at det er det, der er planen for deres anden halvleg rent offensivt. Ud på siderne, og så fylder feltet op. Nu følger vi jo lidt med den her Sverige-Spanien-kamp. Nu står der faktisk 1-1 i det opgør. Del Castillo fra Spanien. Ja, hun er spændende, fordi hun er den eneste af alle de spillere, der har taget afsted på den her landsholdstur, der har sagt, at hun ikke vil være en del af kampen længere. Altså kampen mod fodboldforbundet. Så jeg glæder mig til at se, om de andre har jublet med hende. Altså, for at være helt ærlig, jeg er faktisk meget glad for... Jeg skal se, hvordan de har... Jeg er spændt på at se det. Spændt, hedder det. Lige nu er jeg spændt på at se, hvad Frederikke Thyresen kan blive afvist af Rauch. Vi husker også, at Danmark spiller igen tirsdag aften. Vi sender kampen på DR2. På udebane i Cardiff mod Wales. Gwyn. Godt lavet af Gwyn ud til Julie Brandt. Det er de to indskiftere, der får sat det her op for tyskerne. Og hvad så der er? En pop! Og det her bliver ikke ved med at gå godt for Danmark. Nej, de skal til at få styr på det her, som tyskerne har gode til indtil videre. Vi kan lige se her, Brandt, der kommer i en fin position. Indlægget, som vi lige har snakket om. Altså, det er det, som de har fokuseret på. Og så indlægget ind til Pop & Company. Det, som de også gør, det er at få masser af spillere på den ene side, få spillet forbi det danske pres, og så hurtigt skifte side, så man kan komme hen til de her indlæg, som Brandt er kommet til. Det har været taktikken for tyskerne her i anden halvleg, og det skal danskerne altså have styr på hurtigst muligt. Ja, vi så nærmest ikke et indlæg for tyskerne i første halvleg. Hvor de har haft 3 på 5 minutter. Ja, nu kan du se her, nu fylder de igen ud i venstre side. Kan de slå indlægget derfra? Det kan de måske. Og hvis de ikke kan, så skifter de så hurtigt over mod Jule Brandt og Gwyn, der startede godt efter de blev indskiftet.
Det er også et par stærke spillere at skifte ind, og nu skifter de yderligere ind. Det gør faktisk begge hold. Tyskerne sender Lena Latwein på banen. Og hos Danmark er det Rikke Marie Madsen, der står klar. Her, hvor vi lige får mulighederne først til Lohmann. Og så til Alexander Popp. Og imens er tyskerne igen på spil. Indlæg bliver afvist i første omgang. Danmark er altså under temmelig meget pres nu. Skal måske lige finde balancen igen her i anden halvleg. Udskiftningerne fik lige lov at vente til næste spilstop. Men et tysk hold med væsentligt mere fat i styrepinden, end det var tilfældet før pausen. Det er også måske urealistisk at tro på, at man kunne holde Tyskland væk fra store chancer i løbet af alle 90 minutter, på trods af, eller selvom at tyskerne ikke er på deres højeste niveau. Men det er nu, vi har brug for en kontrascoring. Eller bare en scoring. Jeg er sådan set ligeglad med, hvordan det kommer. Ja, det skal være kontra. Men så er det måske meget godt at sætte Rikke Marie Madsen ind. Ja, præcis. Den kommer ind lige om lidt. Kommer højt i presset tyskerne op mod Ballisager. Og også mod Lille Christensen for den sags skyld. Hun har ikke så mange muligheder at veje. Så må hun også lige markere. Nødt til at slå den lange bold. Og den får tyskerne fat i med det samme. Vangsgaard, der ligger og ømmer sig, fik lige et riv over skinnebenet. Dårlig bold fra Sofie Junge, som tyskernes pres straks opfanger. Og danskerne lige nu med lidt planløse løsninger sparker den lige op i de tyske opsamlinger massivt. Ja, så har de 4-5 tryk. 4-5 spiller ind i feltet nu. Lohmann går efter afslutningen selv. Så Green, hun går ind fra sin højre bakposition, ja. Også deltager i spillet, så er det indlægget, skal komme fra tyskerne. Og det bliver til et tysk hjørnespark i stedet for. Bare anden gang, de har sådan et i hele kampen. Hurtigt taget, så kommer indlægget. De vil hellere have den med front mod mål. I hvert fald et arbejdsraseri fra tyskerne. Pop. Helt ude og markere den der. Ja, jeg kaldte den modløse for 10 minutter siden, men den her aktion her fra Pop modbeviser i hvert fald de ord. Der er i hvert fald sket noget de sidste 10 minutter fra tyskernes side. Og nu sker der også noget på udskiftningssiden, ud med Line Magul og ind i stedet for med Lena Latwein. Og dansk udskiftning Josefine Hasbo efter en times arbejdsraseri. Ja. Flot første halvleg af Hasbo. Flot første halvleg, men selvfølgelig er kræfterne jo også sluppet op for Josefine Hasbo. Det har man også kunne mærke i Danmarks presspil her i anden halvleg, at det ikke har været lige så godt. Og så en med en, der også har masser af energi. Rikke Marie Madsen, ja. Fik jo enormt meget spilletid under VM, startede de sidste 3 kampe. Så tager hun altså lige 100 meter fra start her, Madsen. Skal komme op på 200 meter snart. Ja, det er lige før. Så tilbage igen jo. Spændende sidste halv time. Har danskerne et modsvar? Hvor længe kan tyskerne holde presset? Ja, det er lige præcis det.
godt tænke mig nogle flere afleveringer af det danske hold også i øjeblikket. For den presse skal der nok komme tyske fejl. Det så vi i første halvleg. Så er det også fint nogle gange at lave de her små frispark faktisk for at stoppe tyskernes flow, som de har haft de sidste 10 minutter højt op på banen, hvis det ikke lykkes med presspillet. Her må de gerne gå på her, danskerne. Svave går helt ind. Fint pres. Jeg tror ikke, det her det er meningen med tyskernes opbygningsfase, at de skal have et indkast helt nede ved eget hjørteflag. Ser vi lige 100 meter. Her har vi Rikke Marie Madsen, der får at spille sig selv fri over tre kvart banehalvdel. Er godt presset igen. Og så lige før Vangsgaard kan komme til. Vangsgaard! Vangsgaard stadig! 2-0 Danmark! Så lykkedes presset. Amalie Vangsgaard. Dobbeltmålscorer. Og tyskerne med nye fejl, som danskerne straffer prompte. Det har været gæsterne, der har domineret efter pausen. Men det er Danmark, der dominerer på måltavlen. 2-0. Nogle gange har vi jo ret, Lilliger, når vi snakker om de her ting. Altså, du sagde jo lige for et par minutter siden, de skal jo nok lave nogle fejl, tyskerne. Vi har jo set det i løbet af den her kamp. Og så går der et par minutter, og så laver de kæmpe fejl nede i forsvaret. Og heldigvis, vil jeg sige, så det er Amalie Vangsgaard, der får bolden, ja, den selvtid, hun har. Og hun bevarer køligheden, selvom Merle Froms i første omgang får forhindret fejlen her. Stor fejl af Julia Gwynne, der også er presset af Svava. Prøv at se her. Svava fortsætter presset. Og så en dårlig aflevering fra Gwynne, og så en misforståelse. Og så får hun altså presset bolden forbi. Det er også lidt held med her. Ja, den der er heldig. Klar nok, men så er det jo så en nem inderside. Og 2-0 til Danmark. Ja, og så vil jeg også rose igen. Altså, det er rigtig angriberinstinkt, at hun tror, at der kommer en dårlig bold fra Gwynne. Fordi havde hun ikke løbet i forvejen med Amalie Vangsgaard, havde hun ikke opsnappet den her bold. Og forhåbentlig kan det her lige få sendt lidt ro på danskerne. Rikke Marie Madsen, som ømmer sig store appeller for frispark, men den spanske dommer har dødt indkast. Marta Huerta de Aza. Altså, 2-0 mod Tyskland. Altså, for 14 måneder siden så vi Tyskland maltraktere Danmark ved EM-slutrunden. Men det er et andet tysk hold, og det er også et dansk hold, der har gjort det. Det er også et andet dansk hold, præcis. Fordi de har nemlig lært rigtig meget fra den EM-slutrunde, som de også tog videre med Lars Søndergaard, især her i løbet af foråret op til VM. Ser vi lige situationen her. Ja, der er jo frispark. Det er ikke dømt. Men det er altså 2-0 mod Tyskland i den her første Nations League-kamp, hvor man kæmper om OL-billetter. Det er jo noget af det, som André Jægler til resten af holdet har drømt om. Det er en drømmestart. Og lad os lige gentage, hvad er der på spil? En første plads i den her gruppe. Det giver altså en mulighed for at spille sig til OL, her hvor vi har scoringen til 2-0. En første eller anden plads i gruppen giver en nem vej til EM-slutrunden. Og det er sådan det kollektive, Lindinger, med Amalie Vangsgaard her. Altså det her, det kan være en kamp, der gør, at hun tænker tilbage på det her opgave. Det var der for alvor min landsholdskarriere startede som første angriber for det danske landshold. Så det har vi også snakket om. Hvem er de første angriberne? Det kan jeg da huske, vi brugte hele foråret på. Ja, Vangsgaard var jo kun indskifter til VM, skal vi huske. Det var hun nemlig. Det var jo Harder, der var første angriber. Altså, ja, hun har da præsenteret sig rimelig godt i den her kamp, og man siger, og generelt, som vi også snakker om, under VM som indskifter. Det her med at få de her mål. Altså, hun har haft to chancer. Hun har bevaret køligheden i hvilket tilfælde er. Afslutningen fra Lohmann. Ingen sag for Line Christensen. Kan se den hele vejen. Og holder den fint. Kyl med en lidt underlig bold. Svava med en god bold til gengæld op mod Harder. Kæmpe frispark. I anden omgang. Ja, de kender også hinanden. Ja, det gør de fra Wolfsburg. Harder har nok også oplevet dem her under træning. Det er meget Destroyer Oberdorf-stil, det her. Du kan godt have
Hun har fået gul kort her. Han kommer jo en halv time for sent. Dansk udskiftning samtidig. Hvad sker der, siger Harder? Og lige nu på sidelinjen sker der det, at vi skal have Sanne Troelsgaard på banen i stedet for Sofie Junge, som altså var tilbage i startopstillingen. Troelsgaard ind og have kampens sidste fjerdedel. Scorede jo ved VM i et mindeværdigt moment, må man sige, for Danmark. Meget, meget følelsesladet, den her scoring. Og Sanne Troelsgaard, jeg nævner det hver gang hun spiller, kommer altså ind og spiller sin landskamp nummer, er du klar? 180. Det er 180. Ikke til at fat. Det er simpelthen ikke til at fat. Troelsgaard, som jo har lidt efter ny klub i sommer efter Readings nedrykning fra den engelske liga, men er blevet i England. Spiller i den næstbedste række. Fik rakt et rødt kort til sig i anden spillerunde. Havde derfor karantæne i weekenden. Så hun er frisk. Hun er frisk, jeg skulle til at sige det. Ja, og lige præcis i forhold til friskhed, det er nok også det, som Danmark har brug for her. På midtbanen også. Altså, ind med Rikke Marie Madsen og Sanne Troelsgaard. For at kunne fortsætte det her, ja, tændt til presspil. Kyl. Har været god. Har været rigtig god. Det er der mange, der har. Den her spillestil passer jo også enormt godt til Katrine Kyhl, det her med, at man gerne vil have mere boldomgang, mere tålmodighed på den sidste tredjedel. Det er der, hun er helt klart bedst. Selvfølgelig også en bevidsthed om for Danmark, at den er på ingen måde hjemme endnu. Den skal fightes hele vejen. Jeg kan se dernede, Harder Oberdorf. Stadig småskændes efter den der takling fra Oberdorf for nogle minutter siden. Hvis vi også husker, at Nela fuld koncentration hele vejen til mål, fordi det kan jo godt ende med et slags indbyrdes opgør med Tyskland om førstepladsen til sidst. Så ja, det er vigtigt at holde nullet. Det er vigtigt at holde nullet. Og kunne man få puttet en tredje ind, så ville det være enormt vigtigt. Også. Jeg tror alligevel ikke, at vi sælger den for 2-0. Det mener du. Jamen ikke. Så må vi tage resten, når vi kommer til Tyskland. Altså, tak for duellen alligevel mellem Oberdorf og Harder. Så bliver det alligevel gode venner igen. Ja. Og jo heller ikke givet, at hverken Tyskland eller Danmark for den sags skyld går hen bare og tager alle point mod Wales og Island. Lige præcis det, jeg gerne vil sige, fordi Island kender vi jo godt. Både på herre og kvindesiden. Præsterer rigtig godt. Ja, sidst. Også at de ikke er særlig mange indbyggere. Sidst Danmark spillede i Wales for 2 år siden, blev det uafgjort. Ja. Så jeg ikke mindre om den kamp. Masser af spændende kampe. Det var altså ikke særlig god. Nej. Nej, det er altså, der er en grund til, at det er UEFA Nations League. Og det er gruppe A. Gruppe A, men altså division A. Der er en A, B og C taget efter UEFA-ranglisten. Tyskerne på spil her. Jeg vil gerne have den ud til et indlæg. Det er Brandt, der kommer ud på venstre side. Og den bliver lige forlænget, og der kommer ind til Lohmann, som har haft rigtig mange muligheder, sådan halve hele for Tyskland. Det er hende, der kommer til afslutningerne. Ja, men det er godt veje, hun går lige ind og presser hende, inden at Lohmann hun kommer til at hætte til den. Får lige en lille albu ind på siden, Lohmann. Ja, Oberdorf, der vinder duellen mod Harder. Danskerne skal lige huske at holde fast i bolden nu, stadigvæk. 20 minutter igen i Viborg. På en fredag aften, hvor vi håber, at det holder hele vejen til at få en fantastisk indledning på den her weekend. Kyl. På verdensranglisten, så er det altså listens nummer 6. Danmark er foran 2-0 imod. Danmark selv på 12. pladsen. Som I måske kan høre, tilskuertallet offentliggjort 4.210. Jeg synes, de har skabt en god stemning omkring det her opgør.
Ja, det er også blevet forkælet. Et godt dansk spil. Ja, præcis. Den bedste landskamp i Viborg i lang, lang tid. Stedet, hvor Danmark har spillet sine kvalifikationskampe i de sidste 8 år. Venskabskampe har været mere fordelt ud over landet. Og noget af det, jeg synes har været godt, det er jo også noget så simpelt som effektivitet. Altså Danmark har haft 2 klare, store chancer. Dem har de scoret på. Og det er jo det, der også gør forskellen mellem sådan den bløde mellemvare og hold, der gerne vil blande sig op. Ja, det har været omkring de store. Klinisk arbejde, ja, af Vangsgaard på de 2 muligheder. Ja, vi kan se her statistikken for forsøg på mål, ja, inden for rammen. 4-3 til Danmark. Scorer altså på 50%. Vi så faktisk allerede ved pausen på sådan den hårde statistik. Der var det en meget lige kamp. Det var det ikke spillemæssigt. Det har det været efter pausen, hvor tyskerne måske har været markant eller marginalt bedre her. Troelsgaard virkelig for erobret den hardere. Forsøger den svære aflevering over mod Vangsgaard. Det var den rigtige, men jeg skulle bare have spillet lidt før. Så var Vangsgaard så kommet i en position, hvor hun skulle have hat-trick. Hun skulle have spillet med venstre fod hardere. Hun skulle lige hen til sin højre for at lave afleveringen. Ja. Så gik der tid til, at Hegeringer og Hendrik skulle gå på plads. Stort frispark her mod Kyl. Han lænder sig også op af et gult kort der. Jule Brandt. Hun har ikke haft kortene op af lommen endnu. Den spanske dommer, som har dømt fint. Ja, hun har givet lov. Ja, præcis. Så man kan... Der har vi chancen før. Så ja, god erobring fra Troelsgaard, og så vil du gerne have spillet den. Ja, fordi hun bruger for mange træk til at få den over på sin højre ben. Ja, hun er så dygtig nok til at bare sende den med venstre. Det så vi jo ved målet til 1-0. Det var med venstre, hun fandt Vangsgaard ude fra siden. Til gengæld er hun også meget gavmild, dommeren, med markeringsbrain, kan vi se. Det er meget langt udefra. Svava med venstrebenet. Den er god. Ind i feltet derimod. Simone Bøje! Ja, det er ikke meget galt, at Simone Bøje kommer frem til den. Ja, jeg tror, der bliver dømt frispark. Jeg ved ikke lige for hvad, men det er altså en kæmpe chance til Bøje. Ja, hun er ikke offside. Der er frispark derinde på midten. Hvis der ikke havde været frispark, så er en gylden chance for at gøre til 3-0. God bold. Det var Svava. Der var på frisparket der. Godt vundet af Tørsen, som viser gode defensive evner. Også Rikke Marie Madsen. Kyl med en fin detalje. I første omgang taber den så i anden omgang til Oberdorf. Troelsgaard er altså kommet ind med en fuldstændig no-nonsense tilgang til det. Har virkelig taklet igennem. Frispark, synes jeg, her til Tørsen. Ja, det får hun ikke. Dommeren tillader det meste, som du siger. Latvejen. Jeg skal bare lade gå ud. Hvad lige her? Sidste kvarter. Og Danmark altså foran med 2-0. Her er først Svavas aktion, hvor hun hopper over bolden ved 1-0-målet. Og lige kommer med et par ord til de andre, så her, hvor hun med sit pres svinger kvinden til en fejl. Hun har altså spillet en rolle i begge mål, Svava. Hun har været fremragende, når man tænker på, at hun ikke har spillet 90 minutter i rigtig lang tid. Ja, det er uendelig længe siden. Her er så Rikke Marie Madsen stukket i dybden. Rikke Marie Madsen stadigvæk. Hvad er der muligheder der? Ah, Svava, der lige lå en lille smule bag den tyske forsvarsspiller. Ja, men hvis vi skal gøre Svava færdig, altså et er at spille 90 minutter, når man ikke har gjort det lang tid, men at spille på den, ja, med den intensitet, hun har gjort mod et tysk hold, som man ved altid kommer med en vis intensitet. Det er det, der også har været imponerende fra hendes side. Lohmann. Hun har haft noget at bevise, både over for sig selv, men over for de danske fans, som både følger med her på stadion og med her på tv, at selvfølgelig skulle hun have spillet mere, når man spørger hende, altså til VM. Ja, det er klart. Og så også en frisk start for hende med en ny træner, naturligvis.
De har fået kontrollen tilbage, danskerne, synes jeg nu, selvom tyskerne nu kommer en... En god aflevering fra Pop. Det er ikke lige så store chancer, som vi så de første 15-20 minutter. Nej, det er det ikke. Mindre man mister bolden på dumme steder. Der er mange tyskere med fremme. Lohmann, Bühl forsøger at finde Alexander Pop. Nøjes med et hjørnespark. Så vil jeg gerne lige rose Stine Ballisær i den her sekvens, fordi hun når lige at tænke, at hun skal gå frem på den bold, som vi nok kommer til at se her på Philip Ballisær i den her situation. Hun når lige at tænke, skal jeg lige gå op og presse? Nej, jeg falder lige, fordi afleveringen kommer der, så kan jeg tage duellen. Og så bliver den altså mindre farlig for danskerne. Men tysk hjørnespark, så skal der holde sig øje med Pop & Company. Troels Skaar først på den. Og også anden på den. Det her, det elsker Troels Skaar, det her. Alle de her små dueller midt på banen. Det er en helt rigtig spiller at sætte ind i den her situation, som Danmark befinder sig i foran 2-0. Super aktion, det her. Af Troels Skaar foran Latvejen. Og vi er øvrigt med de tyske udskiftninger, og Nela er ind i en situation, hvor der er 8 Wolfsburg-spillere på banen. Det er nærmest hele Wolfsburg-Bundesliga-hold, som Danmark er op imod i øjeblikket. Jamen, det er måske det, der har været taktikken for den vikarierende landstræner her i anden halvleg. Lad os bare sætte Wolfsburg ind. De plejer at spille godt. Og så er der 3 Bayern München-spillere til at gøre holdet færdigt. Det er sjældent, man ser et landshold være så ensidigt klubmæssigt som det tyske hold, vi har i øjeblikket. Det har fungeret perioder, altså den taktik med at sætte en masse Wolfsburg-spillere ind her i anden halvleg, men som vi også snakkede lige før, især efter det her 2-0-mål, så har Danmark haft mere kontrol over det, mere plads til at holde på bolden, til at spille sig ud af de her situationer, som bare går rigtig godt. Harder. Forsøger at stikke den dybe til Rikke-Marie Madsen. Danmark derimod med spillere fra 11 forskellige klubber på banen lige nu. Ja, det er faktisk ret vildt. Harder. Ja, man kan stemme på kampens spiller, kan vi jo høre her på stadion. Det bliver svært. Og ikke fordi... Ja, det bliver en dansker. det bliver en dansker, men, ja. Men altså, når jeg sådan sidder og kigger på det danske hold, det er fordi, jeg tænker, hende der, hun har været allerbedst, de har været rigtig gode, nærmest alle sammen. Ja, nu jeg skal fortælle, at vi er klar med en karakter på DR.dk, sporten og på DR's nyhedsapp senere på aftenen. Den skal vi også lige forhandle igen. Ja, men det er jo altid lidt sjovere, når vi ved, at karaktererne bliver gode. Ja, lad os nu vente og se. Der er altså stadigvæk 10 minutter tilbage. Ja, du er lidt pessimistisk engang. Nej, det er jeg ikke. Jeg så bare FC København spille Champions League tidligere på ugen. Vi skal bare ikke have nogen røde kort til danskerne. Nej. Lad os bare sige det sådan. Tysk udskiftning ud med Sidney Lohmann, som vel har været farligste spiller foran mål. Og ind med en spiller, som du efterlyste allerede i første halvleg, Lea Schüller, som spillede frontangriberen under VM. Fik også scoret et enkelt mål i 6-0-sejren mod Marokko. Her kommer hun igen. Troels Skaar, hun ventede bare på, at der kom en duel. Og så kan hun lige tage lidt tid. Her. Og på plads igen. Der kommer den. Den der, den vinder Troels Skaar 20-10 gange. Altså kun med 2 udskiftninger indtil videre. Her hvor der kommer en ny fejl. Harder kan spille Vangsgaard. Vangsgaard på kanten. Skal vi have en ny afslutning? Skal vi have et nyt mål? Skal vi ikke? Der får den ind på goddagen og også langt op i aftenluften. Det er næsten været for godt til at være sandt. Prøv at se, der en Vangsgaard ny havde, tysk kæmpe fejl der i spillet mellem Hendrik og Hækkering. De to, der bare står og spiller til hinanden, skal jo være nemt. Ja,
skal Harder gå lidt tættere på, før hun spiller ned til Vangsgaard. Ja, skal Harder bare selv afslutte. Også en mulighed. Ja, der var mange muligheder. Men tyskerne, nej, hvor laver de mange fejl. Det gør de altså. Rik Marie Madsen. Kyl. Oberdorf. Taber duellen til Troelsgaard, som virkelig har lavet et godt indhop. Det må man sige. Frispark. Nå, okay. Danskerne også med selvtillid, kan man se. Det, det er lige præcis det, de har efter den her kamp. Og det, altså, man kan også sige, de har egentlig spillet med den her selvtillid fra første minut. Den er bare blevet større og større, jo længere vi er kommet ind i opgøret. Holder det her resultat, så vil jeg sige, at den her kamp, altså en betydende kamp, ja, det har været den bedste siden Danmark vandt mod Italien på udebane i en kvalifikation i, det må være 2020. Ja, det må have været i 2020, i oktober-november 2020 her, ja. Dansk fejl. Ja, nu kan det være, at jeg tænker det hele. Lad os lige vente på det. Men vi kan godt begynde at snakke om det, fordi Danmark har spillet fine kampe, fine halvleje, rigtig gode halvleje. Men en kamp over 90 minutter, hvor de har holdt højt niveau, der skal jeg så tilbage til Italien i 2020. Ja, og Italien på det tidspunkt var, så vidt jeg husker, ikke en top 10-nation. Jeg mener, de lå nummer 11 eller 12 på ranglisten. Men det var et af de hold, man snakkede om, som var for upcoming, ja. Og havde også gjort det rigtig godt til VM i 2019. Men kigger vi på ren top 10, så mener jeg ikke, Danmark har slået en top 10-nation siden EM i 2017, hvor man vandt over Tyskland. Ja, det kom vel an på, hvor Australien var. Var de i top 10, da de slog dem i Horses? Jamen, i betydende kampe. I betydende kampe. Venskabskampe, der har man slået Sverige, ja, der har man slået Japan, der har man slået alt muligt. Men det er betydende kampe, vi taler om. Ja. Den er ikke hjemme endnu. Nej. Tyskerne har ikke opgivet, der kommer indlægget. Og der er ikke nogen danskere på det. Julia Quinn med aftenens skævert. Og tysk ærgelse. De tyske kommentatorer fra vores kolleger hos ARD sidder ved siden af os. De har ikke sagt noget i 10 minutter. Det er sikkert nogle af vores seere, der ønsker, men de har ikke noget at sige. Nej, det er, jeg kan da godt forstå, at de har været modløse efter at have set det her. Udover at de har været, kan vi sige, 10-15 minutter, ja, i anden halvleg. Så kommer de jo altså også efter et VM, hvor det her skulle være en ny start. Og så bliver det en ny nedtur. Troelsgaard laver frispark over for Lapvejen. Tyskerne har travlt. En tysk reducering nu, så kan der komme nærmere på til sidst. Vil der komme nærmere på til sidst? Skal vi være opmærksom på frisparket her ind i feltet. Afvises i første omgang, og så kommer afslutningen. Denne gang fra midterforsvaren Hegering. Oberdorf, hun er rasende dernede. Hun mener, hun skal have straffespark dernede. Ja, hun falder også til jorden. Ja, men det er for nemt. Det er for nemt, hun falder. Og igen, til jorden. Der er ikke var. Beiter, Lena. Men frustrationerne er tomme tykke. Og der kommer til at blive snakket meget i den tyske lejr, fordi de skal jo også spille igen. Lige om lidt har en hjemmekamp mod Island i Bochum på tirsdag.
Bangsgaard. Hun slår hovedet der, tror jeg. Slår hovedet, ja, og skal have behandling, men samtidig er hun faktisk på vej ud af banen. Ikke på grund af hovedet forhåbentlig, men fordi hun bliver udskiftet. Vi skal have Signe Bruun ind. Nej, den er altså også hård, den her for Oberdorf. Det er også egentlig vildt, hun ikke har fået gult kort endnu i den her kamp. Oberdorf er kommet med en del både eftertakken og albuer. Albu til nakken her for Lena Oberdorf. Jeglert laver en lille time-out ude ved sidelinjen. Ja, men jeg synes også, det er interessant at se på tyskerne. Altså, der er ikke nogen af dem, der snakker sammen. Altså, nej. Alle står bare og kigger på hinanden og på Vangsgaard. Det er danskerne her. Altså, der er stadig 3 minutter tilbage. Måske får vi 3 minutter ekstra. Altså, der er sgu vildere ting i livet. I livet også, men også i fodboldlandskabet, at der er scoret 2 mål. Altså, der er ikke noget sammenhæng i det her tyske hold. Hvis det her holder hjem, så tror jeg, at Mali Vangsgaard vinder prisen som kampen spiller på de her 2 mål. Hun forlader banen nu og ind i stedet for med Signe Bruun, som har været på noget af en jordomrejse i sommer. Startede med at være i Frankrig, her hvor vi lige skal se tyskerne måske med en mulighed. Afslutningen forbi i Frankrig fra Lyon, tilbage til Danmark, til VM-forberedelse, så til Australien, så til Spanien og direkte på træningslejre i Mexico med Real Madrid, hendes nye klub. Ja, hvor hun også startede godt. Ja, det er hun. Spillet fra start og scorede nogle mål, Signe Bruun. Så skal vi lige høre klapsalverne til Amalie Vangsgaard og Signe Bruun ind til de sidste minutter. Meget, meget sigende før, hvor tyskerne måske lige havde en sidste mulighed for at regruppere og lige sådan sige, nu har vi måske 6-7 minutter til at gøre et eller andet. Så stod de bare kigget. Jeg synes, det var meget, meget, meget sigende, og også ja, både ja, tilstanden på det tyske hold generelt, og bare i den her kamp. Men det skal ikke tage noget væk fra Danmark. Nej, det skal det ikke. Det skal det ikke. Altså, det er selvfølgelig en del af historien. Det er selvfølgelig en del af historien, at Tyskland ikke er på EM-niveau, men det er lige præcis det, du siger. De straffer, de udnytter de her svagheder, danskerne. Harder tæt på at få den op til Signe Bruun i stedet for. Får hun lige prikket den igen. Tyskerne med en lang befrier på vej ind i 4 tillægsminutter. Inden danskerne forhåbentlig kan juble over sejren. Jeg får faktisk lige at vide, at de 4 holder ikke efter den her skadesbehandling. Det bliver 5 minutters tillægstid, så der er tid nok for tyskerne til i hvert fald at få scoret og skabt noget spænding. Danmark skal holde koncentrationen. Gjort det godt også, Thøgersen, på den her højre bak position. Nu får hun en ny opgave. Oha, ja. Det fik du sagt for tidligt. Ja, hun kommer hurtigt ned igen. Ja, Byl. Stadigvæk Byl. Der bliver hun snydt i flere omgange, Thøgersen. Jeg skal stoppe med at snakke. Ikke bare, jeg tror ikke, jeg snakker mere i 5 minutter. Nej, men det er Jinx. Jinx-vognen her. Der står til igen. Ej, men, altså, hvis vi lige ser bort fra den her situation, Thøgersen, der ikke har været fast. Nej, har ikke spillet en betydende kamp i lang tid. Det har hun altså ikke. Det er også på det baggrund, at jeg synes, det har været. Det har hun altså klaret godt. Det er altså en af Bundesligaens allerbedste offensive spillere. Hun har spillet over for hele kampen. Klar Byl var på slutrundens hold ved EM sidste sommer. Ikke noget frispark til veje. Det er hun meget frustreret over. Tyskerne med en ny mulighed. Gwyn. Ja, hvem skal hun spille, spørger hun. Så kommer jeg tilbage igen. Lidt fart på fra Oberdorf lige ind til Trotsgaard. Danskerne bare med ro på nu. Ja, hun kommer altså med nogle eftertaklinger af Oberdorf. Rikke Marie Madsen. Ja, hun er frustreret her. Harder. Så er det altså 3-3. Og der er ikke offside på Signe Bruun. Der er ikke offside. Den får lige det ærgerlige opspring fra danskeren. Og Trotsgaard med. Trotsgaard med bagud til et cutback-aflevering, hvis det er. Kommer der. Trotsgaard skal bare afslutte første gang. Gør det anden gang. Trotsgaard! Hun skal spille en før Bruun. Og hun skal spille en bedre. Det skal hun. Men Trotsgaard får afslutningen på. Hun undskylder. Den her bold er jo egentlig fin fra Harder. Ja, det er jo nemt nok for mig at sige, at hun skal møde lidt før Bruun. Men så kommer der en ny mulighed. Ja. Hun skal spille den. Ja, hun skal spille den før. Og hun skal spille til en højre ben. Så det spark første gang. Men tvinger alligevel Frums til at lave en redning. Det er fint nok. Ja, og et hjørnespark også. Hjørnespark. Og det er en fordel af slags. Nej, jeg tror simpelthen, de satte sig på at score. Så 3-0 på den.
har også taget ballisager med frem. Ligger dårligt. Tre tillægsminutter tilbage. Sejt her på Harder. Nej, det er der. Men det er ikke dødt, jo, det gør den. Og halvdelen af publikum havde ikke opdaget, at flaget var oppe. Men der er offside på Harder, selvfølgelig. Der, ja. Der. Det går dejlig lang tid med. Ja, lad os da bare konstatere, at hvis det her det holder de sidste halvandet minut, så bliver er du stadig, er du stadig pessimistisk? 2,5 minutter. 2,5 minutter, okay. Ja. Ja, jeg tør, ingen måde pessimistisk. Jeg tør godt kalde den også nu. Ja, så er det jo altså en drømmestart for Danmark på den her Nations League. Og kan tage til Cardiff i Wales med fuld selvtillid. Ja, som også giver genlyd. Ombord i flyveren i morgen. I fodbold Europa. Ja, det vil den gøre. Selvfølgelig, vi snakker selvfølgelig handler mere om Tysklands fortsatte nedtur, men det er altså et dansk hold, der har udnyttet det. Og har vist sig overbevisende på hjemmebane. Jule Brandt bliver lukket ned af Tonsgaard og Svava. Har simpelthen haft en fantastisk indskiftning. Svava har åbenbart lavet frispark mod Jule Brandt. Sidste mulighed for tyskerne sandsynligvis. Den skal lige lidt længere tilbage, den der. Den er taget 20 meter frem på banen. Det har den spanske dommer også set. Så nu er den kun 10 meter fremme. Win. Den flade her snyder danskerne. Kyl, der får sparket væk. Hvad har der var det faktisk? Nej, de skal holde nullet. Ja, det skal de. Det skal de. Danskerne, det, som du selv sagde, det kan altså blive, kan godt blive afgørende i sidste ende. Ja, det kan det sagtens. Der er en forskel på at kunne tage til Tyskland og tabe med 1-0. Eller ikke måtte tabe. Her Jule Brandt lever stadigvæk for tyskerne. De har mange folk med derinde. Gwyn skal slå indlægget lige i hovedet på Katrine Veje, der ømmer sig. Tysk hjørnespark til sidst. Og så skal hun egentlig fløjte af. Det gør hun også. Nej, det er 5 minutter. Nej, fløjte af, fordi hun har fodbolden i hovedet. Ja, det er godt dommerarbejde. Det er vigtigt lige at holde koncentrationen her det sidste minut. Ikke et dumt mål på det her hjørnespark, tak. Sejren vil stadigvæk være der. Men lad os nu bare holde den på nullet. Hjørnesparket ind her. Og den bliver giftig, Lene Christensen. Overvågen. Og Monique, det var det for den vikarierende tyske træner, Britta Karlsson. Ja, det lignede, der var hånd på en dansker. Men lad os se den her. Det er der også. Hvis det havde været var, så havde der været straffe fra Simone Bøje. Ja. Men der var ikke, men igen, ingen der var ikke nogen protester fra tyskerne. Det ved jeg også godt, der ikke er var. Ja, hvis dommeren ikke så den, så blev den ikke lavet om. Ja. God gammeldags fodbold. Præcis. Og en god gammeldags hjemmesejr hentet til Danmark her. En forrygende start på Nations League. Og en drømmebegyndelse på jobbet for André Jeglers. 2-0. To mål af hende her. Amalie Vangsgaard. Efter en gennemført god og gedigen og flot dansk indsats. Og ikke bare en god sejr, også en bundfortjent sejr. Der var 10 minutter i starten af anden halvleg, hvor tyskerne så en lille smule stærke ud. Ellers var det dansk kontrol fra ende til ende. Ja, og som vi snakkede om, Lineker, altså det her, det har været en fremragende dansk præstation. Og når vi snakker om betydende kampe, jamen så skal vi altså 2-3 år tilbage for at finde en lignende præstation mod top landshold. Og det her, det er da en bedre landshold. Selvom de er i problemer, så må vi ikke tage noget fra danskernes præstation med en ny landstræner. Nej, det er stort, hvor de står. Det er det altså. Og det her, den her Nations League, som vi også har rost rigtig mange gange. Det her med, at man kan komme til et OL lige pludselig. Altså, lige pludselig er OL-drømmen altså realistisk. Tænkt. Den er tændt, den er realistisk. Og tænk, hvis man over vinteren har en OL-kvalifikation at sigte imod i februar. Ja. Det vil være helt forrygende. Vi skal ikke sælge nogen skin og så videre. Vi kan bare konstatere, at det arbejde, der kunne blive gjort, det er gjort. Og det er gjort helt fantastisk af det danske kvindelandshold, som altså indleder med en 2-0-sejr. Ja, og det er simpelthen også de 11 startende, der gjorde det godt. Og når vi også kigger på indskifterne, altså han skifter også ud på de rigtige tidspunkter. Vi har nogle spillere, der kommer ind, altså to spillere, der kommer ind, som også gør en forskel. Altså nu har vi Rose Sanne Trosker, efter hun kom ind. Rikke Marie Madsen gør det, hun plejer at gøre rigtig godt, kæmper, presser godt. Så sådan en god kollektiv indsats, men også
nærmest alle spillere, der spiller over middel, må man sige, og mange af dem også til en topkarakter. Et dansk landshold, som kan konstatere, at det blev til en sejr, og en af dem, der sørgede for sejren, står hos dig, Sara Fisker. Ja, det gør hun, Josefine Hasbro. Prøv lige at fortælle, hvad er det her for en start at få på Nations League? Jamen, det er jo fuldstændig fantastisk. Vi havde en klar gameplan, og jeg er virkelig stolt over, hvordan vi går ind og leverer, arbejder benhammerne hårdt, og jeg synes også, at vi fortjener at vinde i dag. Ja, fordi man taler meget om, at Tyskland er et sovedyr efter deres VM-slutrunde, men man har selvfølgelig stadigvæk stor respekt for sådan et hold som Tyskland. Så hvad betyder den her sejr? Ja, bestemt. Man går altid ind til sådan nogle her kampe med stor respekt, men det betyder enormt meget. Vi får en suveræn god start på Nations League, men der er ingen tvivl om, at nu skal vi nyde det, og så må vi arbejde derfra og tage en kamp ad gangen igen. Hvad er det, der lykkes så godt for jer i den her kamp? Kan du sige det igen? Hvad er det, der lykkes så godt for jer i den her kamp? Jamen, det, jeg synes, der lykkes rigtig godt, det er, at vi står tæt i kæderne, og vi formår virkelig at arbejde sammen. Og så stor cadeau til Vangsgaard, som formår at udnytte vores chancer. Tak skal du have. Tillykke med. Selv tak. Stor cadeau til Vangsgaard for målene, og stor cadeau til et dansk landshold samlet i rundkreds for at lave en evaluering på den her indsats. Eller måske bare et jubelråb. Ja, nogle gange er det egentlig bare det, der skal til. Men ja. Jeg vil da gerne høre fra Amalie Vangsgaard. Jeg kan da se, hun er på vej over mod Tina Müller. Ja, lad os se, om ikke vi kan få en kommentar fra hende, der sørgede for begge målene i den her flotte sejr, Tina. Det er jeg ret sikker på, at vi kan, for hun står nemlig klar, Amalie Vangsgaard. To mål fra dig i dag. Hvordan er det at være dobbelt målscorer? Fedt. Og mega fedt med tilskuerne i dag, så ja, det var virkelig god start på Nations League. Ja, det er nærmest en drømmestart, I får på Nations League. Jeg er med på, at I er et brandhamrende godt hold, men hvorfor er det, I spiller så godt, som I gør? Jeg ved ikke. Jeg tror, vi har fået en god gejst efter VM, og nogle gange skal der lidt nyt til, og det har bare givet god energi. Og hvordan er det så, at det lige går ud over Tyskland? Jamen, det er bare endnu bedre. Altså, det kunne det ikke være bedre. Hvorfor ikke? Jamen, Tyskland er jo et af de stærkeste hold i vores gruppe, så det er bare vildt vigtigt, at vi får to mål og vinder på hjemmebane. Jamen, hvad betyder det for jer at få den her sejr, at det så også er over Tyskland? Det betyder jo bare, at vi har en god start på Nations League, og nu går vi videre til Wales, og så tager vi forhåbentlig også tre point med derfra. Og skal lige høre til sidst hovedet. Hvordan har det det? Hvad? Hvordan har dit hoved det? Okay. Det er fint. Så du er med i flyveren i morgen til Wales? Hvad? Du er med i flyveren i morgen. Ja. Afsted ind og fejre det. Amalie Vangsgaard her, som har altså scoret to mål. Vi skal til at runde af her fra Viborg, men husk, vi har så mere sport til jer igen allerede i morgen, fordi der gælder det Champions League håndbold. Det er Team Esbjerg mod franske Metz. Og så er vi jo ellers bare i hælene på det danske kvindelandshold. Så når de møder Wales på tirsdag, jamen, så er vi også med direkte fra Cardiff. Det er på DR2 fra kl. 20.00. Vi har lige set 11 mod 11. Nu kan I blive hængende her på DR1 og se alle mod en. Rigtig god fornøjelse. Senere i aften gemmer der sig en vanvittig historie i thrilleren Kvinden i toget, som er filmen 21.30. Men først bliver der masser af fest og ballade, for lige om lidt dyster en person mod hele Danmark i et show, der bliver mega festligt og kræver noget af en indsats. Vi er næsten klar her i alle mod en, og har heldigvis fået hjælp til at puste de sidste balloner op. For der bliver nemlig drønende fart over feltet. Er det ikke rigtigt, Joachim? Jo, Stefania, det bliver en vild aften, og så har vi som altid 100.000 kroner på højkant. Det er lige her på DR1, lige om lidt. Vi ses!